Ja, goddag og velkommen til endnu et afsnit af Nordens Grænse. Og dagens emne er så Rules for Radicals, som er sådan en kendt bog, skrevet af en tidligere kommunist, Saul Alinsky. Den er skrevet i 1971, og bogen er ligesom sådan en omsamling på hele hans karriere som hvad skal man sige, politisk leder, eller det som han selv kalder community organizer. Altså Saul Alinsky var en person, der fik organiseret nogle mennesker for et politisk øje med, og han var så meget indflydelsesrig, og han har også været meget succesfuld, og han var blandt andet mentor for Hillary Clinton. Og hans hovedværk, altså den her bog, Rules for Radicals, som han skrev i 1971, et år før han døde i 1972. Og meningen med bogen er så at forklare hans organisationsprincipper, og forklare hans hvordan han har opnået den her succes i løbet af sin karriere, hvordan han har opnået alle de her politiske sejre. Og det er sådan set det, der ligesom er pointen med den her bog. Og ja, forresten, så har jeg så en gæst i dag til at snakke med mig omkring den her bog, og det er så Anders Bo Nøring. Så jeg ved ikke, om du har lyst til at sige lidt til at introducere den her bog også. Du har også læst. Jo, meget gerne, ja. Men jeg har som sagt også læst den her bog, Rules for Radicals. Meget interessant bog. Det sætter ligesom aktivisme i perspektiv. Især i historisk perspektiv, hvor han nævner forskellige historiske begivenheder og historiske aktivisme i det hele taget. Gandhi og også i forhold til nazismen i Tyskland og så videre. Det er meget interessant. Men som sagt, hans udgangspunkt det er kommunistisk og ligesom kampen nedefra. Og samtidig med det så er han også god til at ligesom forklare hans perspektiv i forhold til venstrefløjens kamp. Hvordan den er forfejlet på nogle fronter i hvert fald. I forhold til, at den er noget forsimplet og ikke velovervejet i nogle henseender. Det kan vi komme ind på senere. Ja, og så er det jo interessant i forhold til, han mener jo så, at han er meget pragmatisk i forhold til, at han har selvfølgelig en eller anden idé om idealsamfundet. Og den sætter han siger så i den her bog, at man skal ikke som sådan tage udgangspunkt i idealsamfundet, men du er nødt til at tage udgangspunkt i det nuværende samfund, og hvordan du kan påvirke det i den retning, eller i en retning mod idealsamfundet her. Og det gør han faktisk meget overbevisende. Så det er interessant. Og det er også derfor, han kalder bogen Rules for Radicals. Det vil sige, at man kommer og vil gerne ændre systemet eller samfundsstrukturen radikalt. Men han nævner så, at man skal ikke gå ud og, som jeg lige siger, være radikalt fra starten. Man skal ligesom tage udgangspunkt i det nuværende system, og så i forhold til at ændre det. Påvirke det af demokratisk vej. Og en af de ting, han også snakker om i bogen, det er det her med det af venstrefløjen. Sådan historisk har været god til at brænde det amerikanske flag. Og den også det i forhold til Declaration of Independence og sådan noget. Der kommer man ind på, at venstrefløjen de jo glemmer, at det netop er den amerikanske uafhængighedsforfatning, der rent faktisk giver dem stemmeret og nogle rettigheder, ytringsfrihed og så videre. Så det nytter ikke noget at gå ud og være imod det amerikanske system som sådan, fordi det er netop systemet, som giver den her talefrihed og demokratiske ret. Og alternativet til det demokratiske system, det er sådan en totalitært styre, eller en eller anden form for, topstyret, en eller anden form for elite, hvor de så ikke har den her taleret og demokratiske ret her. Men det er i hvert fald interessant og en rigtig, rigtig god bog. Det synes jeg bestemt. Ja, noget jeg synes, der er meget spændende ved Saul Alinsky, det er, at som sagt, han er meget pragmatisk, og han et eller andet sted, så er han også meget apolitisk. Han har sådan en meget et økonomisk menneskesyn, hvor han er sådan meget han snakker også om på et tidspunkt, at man skal ikke være for ideologisk, og man skal ikke være for involveret som sådan en community organizer i de her politiske kampe. Man skal ligesom kunne se det meget nøgternt, og så se, okay, det her, det er de muligheder, det er den kamp, der er, og så er det den, vi kæmper. Og hvis den ikke virker, så går vi videre til noget andet. Så han er ikke sådan, selvfølgelig han er kommunist, og han er marxist i det, han ser et samfundet som delt i klasser. Han er meget sådan kynisk og meget økonomisk, hvor han siger sådan, okay, alle mennesker har nogle økonomiske interesser,
Og den prøver han så at udnytte. Men han siger ikke, at det ene er bedre end det andet. Han siger egentlig ikke, at overklassen er bedre end underklassen, eller at en hvid amerikaner kæmper for sine interesser, og en sort amerikaner kæmper for sine interesser. Han ser ikke rigtig den ene part som bedre end den anden, men bare som sådan en mulighed, han har. Så han er sådan meget kynisk og meget sådan brutal på en måde, kan man sige. Ja, åben og lige frem. Ja, det er rigtigt. Så, jamen som sagt, han sætter det også i historisk perspektiv, det her med aktivisme, og hvordan du kan, altså gennem aktivisme, både passiv og aktiv, aktivisme kan påvirke en demokratisk proces. Og det er jo meget interessant også i forhold til, at vi jo begge to, mig og Anders, er politiske, og også politisk aktive. Og naturligvis ønsker vi os begge to at holde os inden for rammerne af demokratiet. Og dermed så er det også interessant for os at kunne, det er jo et folk skrevet, eller et bog skrevet af venstrefløjen, eller en person på venstrefløjen i hvert fald. Ligesom de har jo noget mere erfaring med aktivisme og påvirkning af demokratiet, eller de stemmeberettigede i hvert fald i demokratiet, gennem aktivismen vi har. Så simpelthen til at lære dem. Og det er også noget af det, nu så jeg en video med Generation Elitær her den anden dag, ham med Martin Sellner, som er i gang nede i Middelhavet, det hedder, med den her nye båd Sea Star, hvor han fortæller, at vi netop skal til at tage ved lære af, jeg tror faktisk inde på hans YouTube-kanal, der hedder Identitarian View eller sådan noget, hvor han så fortæller, at vi skal til at tage ved lære af venstrefløjen i forhold til netop aktivisme. Og der nævner han det eksempel med den her båd Sea Star, hvor de nu skal til at være aktiv del i det her med flygtninger nede i Middelhavet, og sejle dem tilbage til Italien som det første, hvis der er nogen, der udsætter sådan en distress signal der, eller nødsignal, som det hedder. Og for det andet, så skal de også til at dokumentere, hvordan de andre nødhjælpsorganisationer, de arbejder, og hvordan de selektivt vælger pressebilleder med kvinder og børn, for at få det til at se så godt ud som muligt i pressen rundt om i verden. Så der er ingen tvivl om, aktivisme, det er noget, vi kan blive bedre til, og jeg har da i hvert fald interesse i at skrue op på den del, eller det aspekt. Det ved jeg ikke med dig, Anders. Jo, helt sikkert. Altså, jeg synes, bogen er meget relevant på to områder. På den ene side, så er den meget relevant til ligesom at forstå fjenden, eller hvad man skal sige, altså at forstå venstrefløjen. Og nu er det ikke kun fordi, at de her principper, de her regler bliver brugt af venstrefløjen. Det er bare fordi, at lige nu der lever vi et paradigme, hvor venstrefløjen ligesom har vundet, eller venstrefløjen, den marxistiske tanke er den dominerende for øjeblikket, så derfor fylder venstrefløjen ekstremt meget, og derfor har venstrefløjen også været utrolig dygtig til at bruge de her ting. Men der er også mange sådan højreorienterede, der bruger de her principper, så den er rigtig spændende til ligesom at lære at forstå politiske bevægelser. Og den er selvfølgelig også super god, hvis man gerne selv vil gøre en forskel, eller selv vil gerne gøre noget politisk, altså at bruge de her regler konstruktivt selv i sit eget arbejde, så man så forhåbentlig opnår så stor succes som overhovedet muligt. Så det er ligesom de to hovedpunkter, jeg synes der er meget væsentligt ved den her bog, altså derfor den er vigtig, kan man sige. Ja, men det er rigtigt. Han nævner også det her med, at han har jo han har startet sådan en, skal vi sige, en eller anden form for skole, jeg ved ikke om det er en talentskole eller sådan noget, i forhold til at få uddannet sådan nogle aktivister, i forhold til at kunne organisere sig og sådan noget. Og der nævner han jo også det her med, at lige præcis det her med han ligesom om, jeg ved ikke lige, hvordan han sådan kommer ind, men det er det her med, at han søger en eller anden form for specielt talent, i forhold til at kunne organisere noget, og så stadig holde en eller anden form for distance, som du også snakker om før. Og han siger, at dem er der meget, meget langt imellem. Så det er måske også noget, vi skal til at søge. Folk, der ligesom formår at organisere, og når vi selv skulle i gang med den her form for aktivisme, folk, der kan organisere og ligesom holde takten og holde motivationen op hos folk. Og så simpelthen bare være sådan en form for bagland og organisator i det hele taget. Men som sagt, der er mange guldkorn i bogen her, og det er bare en af dem. Også i forhold til noget af det, han lægger meget vægt på, det er jo lige præcis det her med at organisere sig. Fordi der er styrke i at være mange, og det er måske ikke alle, der formår at tage initiativ, og folk har ligesom forskellige styrker og svagheder, og der er nogen der, de er måske initiativrige nok, men de mangler en eller anden form for, det kan være økonomi, det kan være, opbakning, det kan være socialt aspekt, det kan være mange ting. En af de ting, som venstrefløjen er rigtig gode til, det er lige præcis det her sociale aspekt her med fester og farver
og bare møder det hele taget, hvor man simpelthen bare sidder og snakker og udvikler idéer og organiserer sig i forhold til aktivisme og sådan noget. På alle mulige lederkanter. Så. Ja, helt sikkert. En af de aktioner, som venstrefløjen i Danmark har begået, som jeg kom i tanke om, da jeg sad og læste bogen der, det er den her aktion med de her sorte dukker, plastikdukker. Det er jo sådan en affaldssække, de havde, med sådan nogle, i forbindelse med flygtningekrisen her, så de lavede sådan en affaldssække, udformet som menneskekroppe, eller som små menneskekroppe, og så er det så lagt dem rundt forskellige steder ude ved en lille havfru, og inde i Københavns havn og sådan noget. Jeg ved ikke, om det siger der noget, men de havde lavet sådan en aktion der, og der fik de en masse, medietid, lige præcis på den aktion her med, jeg ved ikke, om der var nogen, der udtalte sig, men man lavede en eller anden form for Facebook, vist, udtalelse omkring, hvad det egentlig var, meningen var på den der aktion her, og man fik også noget presseomtale i mainstream-pressen. Og det er nok noget af det, som jeg tænker vil være en stor styrke, også i forhold til at komme ud til et bredere publikum, det er at lave aktivisme, som ligesom når den, altså mainstream, altså pressen, selvfølgelig hele tiden med udgangspunkt i, det skal være positive historier, og det skal være sjovt og fedt at se på. Ikke at det er sjovt og fedt at se på de her sorte dukker her, der flyder rundt ude i vandet, men de formåede da i hvert fald at komme i pressen og fik så mulighed for derigennem at fortælle den historie, de egentlig gerne vil fortælle, i forhold til flygtninge, der drukner og så videre. Så vi kan tage ved lære, det er der slet ingen tvivl om. Jamen altså, jeg vil da gerne indrømme, at venstrefløjen er skide god. Altså, venstrefløjen har der vundet. Altså, vi lever i et samfund, hvor venstrefløjen har vundet. Det er selvfølgelig ubehageligt at gøre, hvis man ikke tilhører venstrefløjen, men altså, respekt. Altså, de har da været pisse dygtige, og de har da vundet. Altså, de har gjort det skide godt. Altså, det må man da sige, altså. Ja, lige præcis. Det, ja. Hvad hedder det? Jamen, skal vi så småt gå i gang med de 13 regler? Ja, det tænker jeg. Altså, bogen er ligesom sammenfattet, eller Saul Alinsky's idé er ligesom sammenfattet i 13 regler. Og vi vil så bare gennemgå en efter en, og så komme med nogle eksempler og snakke lidt om det, hvordan man selv kunne bruge en af de her regler her. Så jeg prøver lige at læse regel nummer 1 op. Så regel nummer 1 hedder: Power is not what you have, but what the enemy thinks you have. Og det er sådan en, jeg tror også Henry Kissinger han engang sagde, at det er lige meget med virkeligheden. Det hele handler om perception. Altså perception af virkelighed. Det folk, de tror, de ser. Det er det, de ser. Det er det, de responderer på. Altså, vi ser alle sammen virkeligheden igennem et filter. Så det handler meget om at tænke på, okay, hvordan fremviser vi os selv? Det handler meget om at virke, som om vi er flere, end vi er. Som om vi er stærkere, end vi er. Og det er noget, man ser meget, meget tit, hvor politikere de ofte snakker om, at vi er en folkebevægelse, og vi er Europas folk, og vi er Vestens folk, og der var den der Occupy Wall Street for nogle år siden med sådan, we are the 99%, og Donald Trump snakker også meget om, I'm speaking for the people of America, og Hillary Clinton snakker også meget om, at dem, der stemte på Donald Trump, det var bare sådan nogle meget få racister, og det var ikke rigtig nogen folkebevægelse, og man ser det også meget med den der højere populisme i Europa, med at alle fløjene, de vil gerne have, vi er folket, og jeg tror også Pegida i Tyskland, de har også en eller anden slogan med, vi er folket, og sådan nogle ting, så det er sådan, måske sådan et eksempel på, at det handler om at vise, at man er mange, og det handler om at vise, at man har en stor magt, uden man måske har det. Det er rigtigt. Altså nu, de eksempler du nævner, de er sådan meget direkte med folk, der ligesom fortæller, at de er, eller giver udtryk for, at de er flere, end de er. Altså det kan også foregå sådan mere indirekte. For eksempel hvis man, nu venstrefløjen i Danmark, eller i hvert fald den aktivistiske venstrefløj, de er ligesom gode til at skjule sig bag en masse forskellige projekter. Facebook-sider og altså alle mulige former for aktiviteter og grupper i det hele taget. Og også nu har de for eksempel, der hedder Østerbro Antiracist og sådan noget, altså hvem er ikke antiracist? Eller mange er i hvert fald antiracister, og så ligesom, bruger man forskellige typer af grupper, som dækker forskellige grupper eller emner, og så mødes man ligesom under samme paraply, og så dermed fremstår man meget stærkere. Man ser jo også, Redox. De gør jo rigtig meget ud af at skjule, hvor mange de er.
og hvem de er. De har jo kun ham, Simon Bønger, der står frem som rent officielt. Og så ham Rasmus Præstram der, som også så er fotograf. Og så er de selvfølgelig nogle af deres bagland. Men altså, det er jo så spørgsmålet, hvor mange de er. Nu skal vi ikke snakke regler, men det er jo så spørgsmålet, hvor mange de er, når de vil komme til stykket. Fordi der er ikke rigtig nogen, der ved, hvem der rent faktisk står bag. Og det er jo en styrke i sig selv. Også han, i forhold til den første regel, der med, at man skal se ud af mere, end man er. At folk ikke ved, hvor mange de er, men at de fremstår som værende flere, end de nok er. Så det er interessant. Og det er jo, men som sagt, det foregår nok ikke altid så direkte, som når en person står og snakker. Det kan jo foregå på mange andre fronter med andre perspektiver. Så. Ja, jamen jeg synes også helt sikkert, at de autonome i Danmark har været gode til at terrorisere og virke som om de er mange flere, end de er. Altså mange af de der for frihed demonstrationer, vi begge to har været med til, altså det er jo de samme autonome, det er jo de samme 5-6 stykker, der kommer hver gang jo. Altså de er jo ikke særlig mange. Ja. Altså nej, altså de har lidt flere end de der 6-8 stykker der, men det er rigtigt, det er mange af de samme, mange genganger. Det er men de er altså flere af de heller ikke. De er jo ikke flere. Jeg tror, altså de kunne i forhold til nu, der lige var det der G20 topmøde der kunne de fylde to busser. En eller to busser, tror jeg, de kørte derned. Og det er jo sådan, og det kostede jo bare det 100 eller 150 kroner at tage med derned. Og så er der været sociale aspekter og sådan noget der, så altså hvis de ikke kan fylde mere end 2 busser til sådan en stor topmøde, som har været organiseret i 1,5 år, altså så var mange af de egentlig. Det er jo ikke voldsomt mange. Nej, hvor mange sådan hårde autonome er der i Danmark? 10-20 eller sådan noget højst? Højst, tror jeg. Ja, altså jeg ved det ikke, jeg kan ikke sætte tal på. Vi så jo også i forbindelse med, var du med til den demonstration, der var i december, med For Frihed der? Hvor vi skulle igennem Nørrebro? Nej, den der juledekoration, nej, det var jeg ikke. Ja, lige præcis. Nej, okay, men der var 2 situationer. Der var ved Israels plads, hvor de havde proklameret, at de ville indtage Israels plads, eller de kaldte det Palæstinas plads. Det er hvad det er. Det ville de indtage, og jeg tror, de var en 40-50 personer, eller 60 måske personer, der prøvede at indtage Israels plads. Og det var alle de der kendte gengangere der. Og det vil så komme til den, politiet fik så fjernet den del af demonstrationen, deres moddemonstration fik de så fjernet. Og så derudover, så da vi skulle ind over Drønlysesbro der står der også venstrefløjs personer, som så lavede en blokade og sådan noget der, hvor vi så skulle en anden vej. Men der så man på, vi kom jo ikke i nærheden af de venstrefløjs, de der venstreradikale der. Men vi så så, jeg har så efterfølgende set på video og så videre, hvor mange de egentlig var, der lavede den blokade der. Og det er jo, altså, hvis de har været 20-30 stykker, så er det også i overkanten. Så er flere af de altså heller ikke. Hvor var det? Der var 2 container, der blev sat i branden og sådan noget, og så blev der lavet nogle baner og sådan noget, men de er jo ikke særlig mange. Men du så jo også, da Ungdomshuset havde 10 års fødselsdag, der gik de også den demonstration der. Og der var ligesom den hårde front, og så var det ligesom alle dem her, som bare vælger at bakke op af Ungdomshuset bagved, af historiske årsager og så videre. Det er jo også fint. Men den hårde front, de var vel, 100 eller 150 personer, max, der så var sortklædt og kampklar og alt det her. Så var flere af de heller ikke. Det er de. Nej, og mange af dem var jo nok nogen, de fik kørt ind til tidspunktet, ikke? Altså. Ja, det kunne man forestille sig. Ja, det er jo meget normal taktik, det der med, at man har sådan en hård kerne, der normalt arbejder med tingene, og så når man skal have sådan lidt, jeg tror man i rockermiljøet kalder det show of force. Så får man masser af venner fra Norge og Sverige og Tyskland kørt op i nogle busser, og så virker man som om man er meget større og meget vildere end man er. Tror du også de er kommet fra udlandet i forbindelse med 10 år for Ungdomshuset? For hvis det er tilfældet, så er det i hvert fald endnu færre. Det tror jeg tror ikke. Så langt er der sgu ikke til Malmø, altså det tror jeg. Ja, det er rigtigt, og jeg ved også, de har også noget netværk nede i Flensborg. Så det kan være, der kommer nogen dernede fra. Ja. Jeg ved det ikke, men det er også lige meget. Men jamen det var sådan, altså den første regel, jeg ved ikke, om der er mere, vi kan sige. Men selvfølgelig så, nu hørte jeg en podcast her i går, der sagde du jo, at du havde nogle af de bagland i forhold til hjælp med teknik og penge og sådan noget, og det er jo også, altså det er nok den vej, man skal længere, ligesom også, ikke bare se ud af en masse, men også være en masse, i forhold til, og folk har forskellige, kompetencer og sådan noget der. Altså jeg er jo også god til teknik, ikke også, og forskellige ting, men der er der sikkert også ting, der er bestemt ting, som jeg er dårlig til og sådan noget.
Så hvis man kan få nogen, der kan komplementere ens svage sider, så står man da helt klart stærkere. Og en gruppe på bare 2 eller 3 mand kan altså komme rigtig, rigtig, rigtig langt. Det er der slet ingen tvivl om. Ja, helt sikkert. Nu er vi lidt over i regel nummer 2. Jeg ved ikke, om det kan være, at du vil læse den højt, så. Never go outside the experience of your people. When an action or tactic is outside the experience of the people, the result is confusion, fear, or retreat. It also means a collapse of communication, as we have noted. Ja. Altså, man skal ligesom tage udgangspunkt, jeg ved ikke om du vil starte, men altså, man skal ligesom hele tiden tage udgangspunkt i hver ens publikum. Og der tror jeg faktisk, vi kan blive rigtig, rigtig meget bedre. Det var for eksempel, der var den her SIR-demonstration i Roskilde, nu tager jeg udgangspunkt i konkrete eksempler hele tiden, fordi det er så nemt at forholde sig til. Men man kan meget hurtigt bruge en meget hård retorik i forhold til islamisering af Danmark og forskellige ting, og de skal hjem og sådan noget, men man skal hele tiden huske på, at modtageren, ikke nødvendigvis deltager i demonstrationen, men dem, der står udenfor, ikke demonstrationen, men dem, der ser hjemme på YouTube og overvejer til med til demonstration, hvis de har svært ved at ligesom forholde sig til den her retorik, der bliver brugt, og ligesom hårdheden af den, de mener, at retorikken er for hård, så skal man passe på, at man ikke på den måde skræmmer folk væk, som egentlig gerne vil vise deres opbakning osv. Det er den ene ting, og så er der selvfølgelig det her med, at man ikke skal blive for, jeg kan også sige akademisk i sit sprog. Det er, at man hele tiden skal være meget jordnær. Det tror jeg er en kæmpe styrke, hvis man kan være det. Der er jo for eksempel, hvis du læser blogs på Jyllandsposten, eller Berlingske for den sags skyld, der er det sprog, der bliver brugt. Den almindelige dansker, for det første, så er der jo en masse ordblinde danskere, det er sådan noget helt andet. Men der er en masse danskere, som altså for det første, de læser ikke de her blogs her. For det andet, så hvis de begynder at læse dem, så forstår de slet ikke det sprog, der bliver brugt. De termer, der bliver brugt, og det er jo ligesom om, der er sådan en eller anden form for konsensus om, at dem, der skriver blogs, det skal være et sprog, som i nogle tilfælde i hvert fald kun akademikere forstår dem. Og det er en kæmpe svaghed. Også i forhold til at kommunikere bredere. Ja, jeg må indrømme, jeg forstår regel nummer 2 lidt anderledes end dig. Så vidt som jeg forstår den, så handler den meget om, at man ligesom, den er faktisk lidt skræmmende på en måde, den her regel nummer 2, fordi den handler meget om, at når man skal have opbakning til en sag, så skal man et eller andet sted, så skal man lidt fordumme det. Altså i forhold til sine egen folk. Jeg tænker lidt på de der autonomer, de har sådan nogle chants, eller sådan nogle, det er venstrefløjen skide gode til, ikke? Altså til nogle der store demonstrationer, de har sådan nogle, hvad de råber, sådan ingen racister i vores gader, og jeg kan ikke huske, også alle de andre ting. Altså. Ja, og hvad hedder det, jamen det kan jo ingen racister i vores gader, ingen fascister, jeg kan sagtens sidde og snakke, ingen fascister i vores gader, ingen racister i vores gader. Hvad hedder det, en af livets glæder er at gå i kæder. Er der også en, der var det var ham Daniel Rast, der holdt kæft af grinen. Det han sagde, det var, en af livets glæder er at gå i kæder. Og der var sjovt nok, så var der ingen, der bakkede ham op, men det så var det var. Ja. Men hvad hedder det, jeg ved ikke om der er nogen, jeg har nemt inde på Fri Dansker, hvis der er de der ting, der er blevet sagt, men det er noget af den stil i hvert fald. Men det... Og så alle de her gængse tilråb. Ja, men det er sådan lidt, jeg forstår den her regel nummer 2, at man bliver nødt til at sætte sig fast på et eller andet budskab, og så bliver man nødt til at fordumme det lidt. Det bliver nødt til at være lidt nemt, det bliver nødt til at være sådan lidt sloganagtigt, det bliver nødt til at være sådan lidt, Make America Great Again. Altså, og så er det ligesom, et eller andet sted, så bliver man nødt til at fordumme det lidt, fordi, altså, tvivl og diskussion er rigtig vigtige værktøjer, men hvis man ligesom skal have en eller anden massebevægelse, som skal opnå noget, så bliver man nødt til, altså det er ligesom forskellige værktøjer, at man har ligesom diskussionen bag lukkede døre, hvor man diskuterer tingene. Det er også det, venstrefløjen er også rigtig, rigtig gode til at gå sammen, selvom det egentlig er forskellige, hvor også her på højrefløjen har en tendens til sådan, at så er der mange sådan forskellige grupperinger, der kritiserer hinanden og sådan nogle ting. Så for mig, der handler det et eller andet sted, så er det måske lidt sådan en hjernevask, hvis man skal sige det meget, meget groft, at man bliver ligesom nødt til at fordumme budskab, og man bliver nødt til at repetere det, og man bliver nødt til ligesom at hjernevaske lidt sine medlemmer, i hvert fald ifølge den her regel, og ifølge Saul Alinsky, for ligesom at opnå det, man bliver nødt til at have sådan en lidt nem
modstander, lidt nemt skræmmebillede. Jeg tror lidt selv, han nævner i bogen, hvis man tager, altså det dokument, som USA er baseret på, altså The Declaration of Independence, hvor nogle af de der founding fathers der, de ligesom, de vil jo gå i krig mod Storbritannien for at USA skal blive fri fra Storbritannien, og der blev de nødt til at ligesom demonisere Storbritannien lidt i det der stykke papir, og de blev nødt til at have nogle meget, meget klare budskaber, for eksempel det der all men are created evil, nej ikke evil, equal, ja, Freudian slip, men det er sådan lidt, jeg forstår regel nummer 2, at man bliver nødt til at lave det lidt nemt, og man bliver nødt til at lave det sådan lidt spiseligt og lidt sådan sloganagtigt, for ligesom at opnå den der passion og den der måske også lidt vrede, og så kan man så bagefter bag lukkede døre, så kan man sidde og diskutere brainstorm og sådan noget. Det er i hvert fald sådan jeg forstår regel nummer 2. Ja, okay. Vil du prøve at komme med et konkret eksempel på, hvordan det kunne se ud, hvis du tager udgangspunkt i en eller anden politisk kontekst? Jamen jeg synes nogen, der er rigtig, rigtig gode til at bruge de her regler, det er alt-right i USA og primært, selvom det så også har spredt sig til resten af Vesten. Jeg synes, de er virkelig gode til at bruge de her regler, og jeg synes, de er rigtig gode til at lave slogans. De har blandt andet de der tallet 14, som er sådan en passage i en eller anden bog, en eller anden gang har sagt. Jeg kan ikke lige huske de 14 ord fuldstændig korrekt, men jeg tror det er sådan noget med, at vi ønsker at sikre en fremtid for hvide børn, eller et eller andet på engelsk, ja, som så er 14 bogstaver. Så det der tal 14, det kommer de tit med, og det der budskab, okay, det handler om at sikre den hvide mand, eller den hvide race, eller den hvide kultur, eller hvad man nu vil kalde det. Så den synes jeg, de er gode til. Og så er der selvfølgelig de der, som jeg også selv nævnte, alle de der chants, som venstrefløjen er skide gode til deres demonstrationer. Ja, okay. Ja, men interessant, med lidt perspektiv, det er klart. Det er klart. Vil du tage den tredje regel? Ja, altså den tredje regel, det er jo så den naturlige, altså det der naturligt kommer ud af regel nummer 2, det er nemlig, altså hvis vi skal udnytte vores ekspertise, og hvis vi skal altså udnytte de følelser og de tanker, som vores folk allerede har, så skal vi jo selvfølgelig prøve at udnytte, altså gå ud over modstanderens ekspertise. Altså at udnytte deres regel nummer 2. For eksempel, hvis nu venstrefløjen er rigtig, rigtig gode til demonstrationer, mødetager, offentlige ting, og du snakker selv, eller vi snakkede lige før om nogle af de der aktioner, som venstrefløjen er skide gode til, offentlige aktioner, jamen så er det jo klart, så er det jo ikke det, vi andre skal gøre. Altså, det er jo i gang, det er lidt ligesom kapitalisme igen. Altså, jeg vil ikke konkurrere med de andre konkurrenter i markedet på det, de er gode til. Jeg vil konkurrere på det, jeg er god til. Ja. Så for eksempel igen, alt-right, de er skide gode til det der, ikke? Altså, de er skide gode til at bruge internettet og bruge anonyme profiler, hvor de der venstrefløjsfolk, de kan ikke komme efter dem. Og de er skide gode til, at selvom Twitter og Facebook, de lukker deres ting, og YouTube, de lukker deres ting hele tiden, så de er skide gode til at lave nye grupperinger hele tiden, og nye profiler, og gemme alle de der memes, og gemme alle de der billeder, som selvom de store mainstream internetfirmaer der, de prøver at lukke lortet ned, så kommer det hele tiden op igen. Og det er de virkelig gode til, synes jeg. Også det der med, at de gør meget grin med sådan en nazi ting. Det er jo ligesom det værste ever. Det er hvis man gør et eller andet nazi-agtigt Sieg Heil, eller hvad fanden man nu kan finde på. Ja. Og det er de også rigtig gode til, bare at blive ved med at gøre grin med det. Altså det er ligesom
Det er også en venstrefløjens kernekompetence. De skal bare skrige nazist, og så siger folk stille. Men så de der alt-right, de er skide gode til bare at blive ved med det der. Ja, vi er nazister, og sig Heil, og bla bla bla. Og det ødelægger jo venstrefløjens bedste våben. Det er lige præcis, fordi folk ikke tager det til sig, ikke også? Ja. Det er et eksempel på det i hvert fald. Det er rigtigt. Altså man kan sige, der hvor, nu det snakker vi også om tidligere, altså der hvor venstrefløjen ikke er så stærk, og hvor vi så kan ligesom træde til i forhold til vores styrker, det er jo det her med at være online. Og det er også der, hvor alt-right-bevægelsen er rigtig, rigtig god. Nu snakker du om at være anonym, men altså også at være offentlig. Vi har jo sagtens siddet, ligesom vi gør nu her, og med fuld nævnelse og alt det her, sidde og snakke om relevante ting. Og man kan også begynde på det tidspunkt at sætte noget video på, og man kan også, hvis vi for eksempel på den tidspunkt skulle ud og lave nogle aktioner af en anden slags, det kan være klistermærkeopsætning eller sådan noget, og alle mulige andre ting, happenings i det hele taget, af politiske karakter. Så kan man jo bruge videofilm, blandt andet, altså billeder, og ligesom bruge de sociale medier og internettet til at ligesom at sprede den her, viden omkring den aktion her, og ligesom få noget opbakning ude i dem, ganske landskab, som man siger, eller i Danmark i det hele taget, fra folk, som også er frustreret over, det politiske system, og der ikke rigtig sker noget osv. Og så ligesom bruge de kanaler til at påvirke stemmerne, og drive en anden form for politisk agenda. For eksempel så var der jo den her, grænseaktion, jeg lavede sammen med en anden en, som så var skuespiller, hvor vi sådan en ISIS-kriger, eller det der skulle ligne en ISIS-kriger, går ind over den danske grænse, uden at blive stoppet med et ISIS-flag i hånden, eller sådan en islamisk flag er det i hånden. Den kom jo helt ind på Christiansborg, hvor jeg tror, var det Christian Thulesen Dahl, der tog den op i Folketinget. Altså, han spurgte i hvert fald justitsministeren om, hvad det drejede sig om. Der var så en mindre detalje, der gjorde, at der ikke kunne blive nogen politisk sag ud af det. Men det er så, hvad det var. Men altså, man kan jo se, at med forholdsvis få midler, et kamera og en kameramand og så en skuespiller, kan man komme rigtig, rigtig, rigtig langt, så længe budskabet er det rigtige. Og det er ligesom formår at vække folk. Så det var da en bestemt succes, det er der ingen tvivl om. Så der har vi helt klart en mulighed for at gøre en forskel af online. Ja. Man ser også den her regel sådan lidt lavpraktisk nogle gange, hvor med de der gotcha spørgsmål, ja, at man finder ud af en eller anden politiker eller en eller anden politisk modstander, okay, hvad ved de ikke så meget om, og så stiller man sådan et meget konkret spørgsmål til et eller andet engang, altså måske en eller anden historisk detalje, eller hvad stod der i en eller anden deklaration i 1930 eller sådan noget åndssvagt, hvor man stiller nogle spørgsmål med absurde mængder detaljer, eller man stiller sådan en spørgsmål man ikke kan svare korrekt på, altså sådan lidt er du holdt op med at slå din kone spørgsmål, ja. Hvis du kender sådan nogle spørgsmål, hvor du kan bare ikke svare neutralt, altså det er lige meget hvad du svarer, så er det sådan lidt, altså det er sådan lidt pest eller kolera spørgsmål, det er sådan, ja. Ja, okay. Og det er sådan mere sådan en lavpraktisk måde at gøre det på, hvor man simpelthen laver sådan en, vidste du at et eller andet i 1912 faktisk sagde, altså man kender det også lidt det der med, hvor man siger, hvor man citerer Hitler, ikke? Hvor man citerer en eller anden, sådan, lyder som en eller anden normal ting, det kan være at Hitler engang har sagt et eller andet med, at vi skal hjælpe de svageste i Tyskland, eller sådan noget, det har han sikkert ikke op. Og så siger man til en eller anden, du vil gerne hjælpe de svageste i Tyskland, eller du vil gerne hjælpe de svageste i dit samfund, eller du vil gerne hjælpe de ældre i dit samfund. Så siger folk, ja, og det skrev Hitler i Mein Kampf på side 38, eller sådan noget. Det er sådan en... Ja. Jeg kan faktisk huske, at jeg så en YouTube-video på et tidspunkt, til sådan en, det var sådan en venstreorienteret demonstration der, med et eller andet med, jeg ved ikke hvad det var, et eller andet med åbne arme og åbne grænser, eller hvad fanden det var. Nu skal vi snakke pænt, men der var så en, han kom med solbriller, han skulle så holde en tale, og han står så der, han har selvfølgelig forberedt sin tale der, og så han står så, og det eneste han taler om, det er så, eller det eneste der står og læser op, det er så gamle, citater af Hitler, fra forbindelse med hans, umiddelbart før 2. verdenskrig, tror jeg, hvor hans taler til folket, og i forbindelse med forskellige sammenhæng, og de er venstreorienterede her, de kan selvfølgelig godt bakke op om det her budskab her, med de ting, der blev sagt, så de står selvfølgelig bare og klapper her.
Men det der ligesom er komisk, det er jo, at det er altså nazistiske eller nationalsocialistiske citater, som han står og læser op, og folk de bliver bare ved med at klappe, og han gør det super godt, og der er en, der kommer over og klapper med skulderen bagefter, så vidt jeg husker. Så det er det er lidt komisk, men ja. Ja, jeg tror også, jeg så den video, og det var jo et eksempel på den såkaldte højrefløj, der brugte de her principper imod venstrefløjen. Så det er jo ikke kun venstrefløjen, der bruger de her principper, kan man sige. Ja, det er jo så den tredje regel, ja. Men ja. Men skal vi gå videre? Eller? Ja. Han nævner faktisk et eksempel på forhold til det her med regel nummer 3. Der nævner han et eksempel i bogen. Jeg ved ikke, om du kan huske det. Det er med ham der, General William T. Sherman. Det er forbindelse med en eller anden krig, hvor han så, den måde man kæmpede krigen på i gamle dage, det var sådan meget struktureret i forhold til flanker, og man havde en front, og man havde sideflanker osv. Og så var der et eller andet slag, hvor der er sådan en, en hærfører, tror jeg det var. I stedet for at kæmpe på traditionel vis, så lader han sine folk kæmpe som altså individer, eller sådan mere frit. Og det ender så med, at fjenden her, de kan slet ikke finde ud af at kæmpe på den her måde her. Så det ender simpelthen med, at dem, der ligesom er velorganiseret, og langt flere folk end de ustrukturerede, de taber simpelthen. Fordi de kan ikke finde ud af at kæmpe den her kamp her. Og det er sådan det er åbenbart noget, man stadigvæk refererer til, som et eller andet, hvad står der her? William T. Sherman, et eller andet, hvad står der? Der bliver også underordnet, men altså, det er i hvert fald noget, man stadig refererer til, som en eller anden skræmmeksempel på, hvordan man ved at kæmpe kampen, som fjenden ikke forventer, kan komme rigtig, rigtig langt med få midler. Jamen helt sikkert. Det er helt sikkert. Altså det er jo sådan, det er jo et generelt princip, kan man sige, det der med, at man prøver at angribe fjendens svaghed. Altså det, man kan også sige, hvis man skal kigge på det sådan meget krigerisk, altså islam er jo også skide god til det. Altså islam er da god til at udnytte vestens svagheder. At vi er så, ja, jeg ved ikke, hvad man skal kalde os, men altså det der med, at vi bare render rundt skide stive nede i byen og på festivaler og sådan noget, er fuldstændig blottet, altså har ingen våben og noget som helst på os, og vader bare rundt og fulde og sådan noget. Altså det udnytter de der skide godt med deres forskellige terroraktioner. Det må man da give dem, ikke? Jo, også i forhold til deres ekspansion i Europa. Der på rigtig, rigtig mange fronter, der udnytter de også det her. Ja, helt sikkert. Hvad hedder det? Ja, det er jo, altså hvor skal man starte? Altså det, ja, hvor skal man starte? Der er blandt andet det her med, altså de bruger vores demokrati som det første. Der forsøger de indflydelse jo. De bliver jo simpelthen altså opstillingsberettet i partier og så videre. Det er overvejende rødt selvfølgelig. Og så derudover så, de stemmer jo, demokratiet er ligesom en mand, en stemme, eller en mand, en stemme. Men det man ser gang på gang, det er, at muslimer, eller ja, muslimer, de stemmer, mere kollektivt. Ja. Altså overvejende rødt, de stemmer Socialdemokratiet eller SF, eller måske endda Enhedslisten. De stemmer mere kollektivt, og det er jo ikke rigtig det, der har været meningen og udgangspunktet. For demokratiet her, det er repræsentativt demokrati. Det er jo netop, at man skulle stemme efter egen overbevisning. Ja, nu er du faktisk... Jamen så er det her med den her, vores i Vesten, den her misforståede humanisme med, at alle mennesker er lige, og at der skal være plads til alle, og vi skal brødføde alle, og alle skal have samme rettigheder og sådan noget. Det udnytter de også. Ja. Det er bare, altså, de vader ind over grænsen. Ikke? Også man ser de her flygtninge her, som altså tager, altså det er lige før, de bare tager et tog op gennem Europa, ikke? Også så de får lov til det. Fordi at de her oprindelige regler i Schengen-aftalen ikke bliver opretholdt. Ja, så er der selvfølgelig familiesamførsel og sådan noget. Så de bruger jo hver en sprække, de kan komme til, ikke også? Man ser også, ja, det ved jeg selvfølgelig ikke, om det er en demonstration. De har jo de der optog ind gennem København en gang. Jeg tror, det er 1 eller 2 gange om året. Jeg tror, det er de der shia-muslimer, der har et eller andet optog, hvor de går i sådan en lang række med mændene forrest. Jeg ved selvfølgelig ikke, om det er anmeldt som en demonstration, men altså, de får lov til at... Politiet gør i hvert fald ikke noget ved det. Og det ville de måske gøre, hvis der ikke var den her mulighed i grundloven i forhold til altså demonstrationer og sådan noget. Ikke at sige, at man skal fjerne den, men de benytter jo alle muligheder for at ligesom sprede deres budskab. Ja. Uden at være ærlige omkring, hvad de egentlig er, de gerne vil. Eller det er måske, en eller anden sted, så er de jo måske ærlige om, hvad de gerne vil. Men der er bare ikke rigtig nogen, der får at lytte. Eller tænker rationelt og reflekterer lidt over, hvad der egentlig bliver sagt. Fordi de siger det gang på gang, hvad de egentlig gerne vil. De gerne vil afskaffe demokratiet, ikke også?
og have sharia-lovgivning og så videre. Ja, vi er sådan set kommet over i regel nummer 4. Altså mange af de her 13 regler, de overlapper meget, kan man sige. Så vi er faktisk allerede hoppet ind i regel nummer 4, som egentlig er lidt den samme som regel nummer 3, men jeg kan lige prøve at læse den op. Altså regel nummer 4 er, make the enemy live up to its own book of rules. Og det er jo lige præcis det, der du snakkede om, at mange minoriteter, de bruger demokratiet, og de bruger vores lighedstanke og vores velfærdsstat imod os. Hvis vi nu for eksempel begynder at snakke om, altså det sker hele tiden, konstant, at hvis vi begynder at snakke om, at vi har ikke lyst til omskæring, og vi har ikke lyst til, hvad det nu kan være, at der bliver sendt penge ned til Hamas, eller sendt penge til whatever, ja. At begynde med armen, det er jo frihed. Det er jo frihed, og det noget som venstrefløjen bruger rigtig meget, det er det der religionsfrihed. Det er religionsfrihed. Det er jo sådan lidt sjovt, at oprindeligt så venstrefløjen var jo meget imod kristendom og var meget imod religion. Og nu bruger de jo de der, lige præcis nu bruger de der liberale eller kristne ting, de bruger det jo imod befolkningen. For eksempel lige præcis omkring den her SIA-demonstration, der var i Roskilde her for nylig. Der læste jeg også om en af de der moddemonstrationer der, som var et eller andet for mangfoldighed, eller for multikultur, eller for kærlighed, eller et eller andet. Der var der også en af de der autonome, eller en af de der venstreorienterede typer, der sagde sådan noget med, at han synes, siger, at de skulle finde deres bibel, eller de skulle gå ind i en domkirke og finde ud af, hvad næstekærlighed betød. Og det er jo vildt morsomt, at venstrefløjen er begyndt at bruge kristne udtryk, eller konservative udtryk, som for eksempel næstekærlighed, der er et kristen udtryk. Men de bruger det jo som et våben. Ja, prøv at se, Jesus sagde jo, at man skal elske sin næste. Så det betyder jo, at I skal elske muslimer, der prøver indirekte at overtage jeres land. Ja. Det er jo at bruge modstanderens principper og regler imod dem selv. Det er rigtigt. Altså man kan jo sige, at vi har jo forsøgt på den nationale fløj i Danmark og ligesom gøre befolkningen opmærksom på, og hvad islam er også en af sted, og få muslimer til at leve op til de ting, der står i Koranen, ikke også, eller i hvert fald hænge dem op på, hvad der står i Koranen, for ligesom at få dem til at forholde sig til, hvad det egentlig er, de gerne vil, og hvad de ønsker, også når de siger sharia-lovgivning, og hvad der nu er med i Koranen der, i forhold til kvindesyn og så videre. Problemet er lidt, at det kan man sige, der er ikke rigtig nogen, der er jo nogen, der lytter, ikke også, men det er godt nok været svært at komme igennem mediebilledet. Så man kan sige, at vi har jo forsøgt at hænge fjenden, som så i det her tilfælde er islam, og der er muslimer op på de regler, der står i Koranen. Ja. Men jeg ved ikke, vi er bare ikke lykkes med det. Men det kan selvfølgelig være, at aktivisme det kunne gøre en forskel der. Det tror jeg det bestemt. At det ikke bare er en eller anden lang og kedelig tale om, hvad islam er og hvad islam ikke er. Så. Ja. Jeg synes også, hvis man skal bruge regel nummer 4 imod venstrefløjen, så synes jeg også, at venstrefløjen snakker meget om multikultur, og de snakker meget om forskellighed. Men de tolererer jo overhovedet ikke os jo. Altså, de tolererer ikke vores nationale holdninger på nogen måde. Så det er jo også en måde, man kan bruge deres egne principper imod dem selv. Og jeg synes også, det er interessant, for eksempel i den amerikanske valgkamp, men også altså i Europa, at venstrefløjen er sådan meget, at vi skal snakke pænt om hinanden, og vi skal være flinke og gode, og så bruger de bare de værste, mest ubehagelige udtryk om højrefløjen, ikke? Og så der lever de overhovedet heller ikke op til deres egne principper. Så det er bestemt, man kan angribe dem for. Altså det her med, at det her med, de ønsker folk velkommen i Danmark, venstrefløjen her, som ikke har samme morale som vi har, eller som også venstrefløjen har, så man kan jo hænge op på, at at deres udgangspunkt i forhold til at alle er lige og så videre, det er folk ikke ifølge islam, så man kan sige, at deres moral, den projekterer de over på muslimerne, og man kan så spørge dem, hvad er målet i det hele taget med den her, kamp vi kæmper, fordi de mennesker, som egentlig ønsker velkommen i Danmark, de har et andet syn på jer, så hvis de fik noget magt og reelt indflydelse i Danmark, så er det ikke sikkert, at de ville behandle jer på samme måde, som I behandler dem lige nu.
Og hvis man ser på sådan rent historisk i forhold til, hvordan kristne er behandlet, eller ikke muslimer, kan man så sige, det er ikke kun kristne, ikke muslimer, det er også de her, hvad de hedder, de der med sådan en turban på hovedet. Der er så ikke en bombe i, men hvad det hedder. Sikh. Der er en del af dem over. Sikh er lige præcis, hvordan de bliver behandlet i Mellemøsten, og kristne og så videre. De er ikke blevet behandlet særlig pænt af muslimer, de er jo rent faktisk, så er det enten blevet slået ihjel, og så er det fordrevet, eller gjort til slaver også. Og det er jo nok noget af det, man skal begynde at hænge muslimerne op på, og sige, jamen det her, det er jo rent faktisk det, der sker i Mellemøsten. Så hvorfor skulle I ikke også synes det her? Og man ser jo, hvordan muslimer i det hele taget, de er overrepræsenteret i kriminalitetsstatistikken også, så man ser, hvordan de presser på hele tiden, og de kræver en enorm politiindsats, og ikke rigtig, skal vi sige, den måde, de ligesom agerer på, det er ud over, hvad man ser for dansk mentalitet, i forhold til bandekriminalitet og overfald og voldtægter og sådan noget, gruppevoldtægter ikke mindst. Man så også det her nede i Tyskland ved nytårsnat, der, hvor det var det her, hvad det Tagebusch, eller det hedder, eller sådan noget. Stående eksempel på, hvordan en ikke-vestlig kultur bringer et eller andet til Vesten, som vi slet ikke er forberedt på. Og det er de aldrig rigtig blevet hængt op på, jo. Det her. Ja. Altså der er helt sikkert rigtig mange gode måder, man ligesom, det handler meget om at finde ud af, okay, hvad er folks principper, og så bruge dem som våben imod dem selv. Altså sådan, okay, du siger du får mangfoldighed, men du hader konservative, og... Ja, der er bare sådan noget som et kvindesyn i det hele taget. Altså muslimernes kvindesyn, det er noget anderledes end det vestlige kvindesyn, ikke også? Så kvinder går på kæden og kæmper for muslimers rettigheder og deres, at de skal have en plads i Danmark og sådan noget der. Det er underligt, når man tænker på, at muslimerne det øjeblik, de fik magten, ville tvinge kvinderne i tørklæde, ikke også? Det er jo sigende, men ja. Nå, skal vi gå videre til den næste regel? Ja, 5'eren. Vil du lægge den højt? Hvad står der her? Ridicule is man's most potent weapon. It is almost impossible to counterattack ridicule. Also, if it infuriates the opposition, who then react to your advantage. Det vil sige latterliggørelse. Ja, satire. Hån. Ja, lige præcis. Og det er altså ikke nok med, at man kan få modstanderen til at reagere, som man gerne vil have, eller altså reagere, som ikke er gavnligt for dem selv. Man kan også ligesom bruge satire til at aktivere sin egen politiske, altså folk på ens egen politiske fløj. Man kan for eksempel, altså satire, nu har vi jo for eksempel Tryggevidenskabet. De har jo den her tegner her, jeg elsker sådan nogle tegninger der. Men han gør det rigtig godt i forhold til, ikke nok med, at han udstiller vores modstandere, både venstrefløjen og muslimer, men også, han formår ligesom at gøre det på en måde, så det er sjovt for modtageren, som så overvejende er folk på vores fløj. Og på den måde, så opnår han ligesom sådan en dobbelt effekt. Og det er da bestemt noget, man kan overveje. Ja. Altså man både bruge noget, der er sjovt for folk, der er med samme overbevisning, men også samtidig udstiller modstanderen. Det så du også med de her Mohammed-tegninger her. Ja. Altså den her regel, den er også lidt relateret til det der vi lige snakker om. Altså det der med at man kan bruge modstanderens principper mod ham selv til at latterliggøre ham. Og den er også lidt relateret til den der med toren. Den der med at man ikke skal gå uden for sin egen folks paradigme. Altså en satire er jo ofte sådan lidt forsimplet. Og jeg synes også den her regel nummer 5, den er også relateret til den næste regel, som vi så kommer til. Men det er rigtigt nok, altså satire og hån, det er noget der er meget meget brugt politisk. Og det er også noget alt-right er ekspert i, og jeg vil også mene det er noget Donald Trump er ekspert i. Ja, bestemt. I dag der kalder man måske satire og hån, det kalder man måske trolling. Altså det er jo bare det nye ord for det, kan man sige. Ja, det er rigtigt. Så det er rigtigt. Det er helt sikkert. Jeg tænker også på politikken. De har også nogle gode satiretegninger, og jeg synes også at Lars Hedegaard er rigtig god til at bruge det der satire. Og ja, jeg synes også at de tyske nationalsocialister de er nærmest blevet verdenskendte på deres propaganda og deres satiretegninger. Så det er helt sikkert, det er også noget man har så i middelalderen og sådan nogle ting, at man tegnede billeder af kongen nøgen eller latterlig eller
Og der er også lavet mange billeder af Donald Trump, hvor han ligner sådan en stor, fed, ulækker mand, og nøgen, og med en lille pik og sådan noget. Altså, det er meget det er meget almindeligt brugt. Ja. Så det er rigtigt. Det er jo noget, vi kan lade os inspirere af. Må jeg forresten, ham der den ene, der er med i Radio 266B, ham der Claus Boatsinker, som ikke var med i går. Ja. Han er jo faktisk satiretegner. Det vidste jeg ikke, ja. Men jeg lavede noget research på dem, inden jeg kom med. Og han har sin egen Pinterest, tror jeg. Og det er faktisk nogle rigtig, rigtig gode, altså de er flot tegnet, og de er også meget morsomme. Ja. Det er sådan meget mest anti-kulturmarxisme og anti, hvad skal vi sige, anti den internationale eller den intellektuelle jødedom, eller hvad man skal kalde det. Ja, men det ligger jo også på hans Twitter-profil. De her billeder, de er godt nok censureret. Jeg har i hvert fald de gange, jeg har set, der skulle jeg klikke for at få lov at se dem. Men hvad hedder det? Ja, inde på hans Twitter-profil. Boatsinker, tror jeg den hedder. Eller Claus Farah kan man også finde dem under, tror jeg. Så ligger de også. Men de er rigtig gode, og kvaliteten er også rigtig, rigtig god. Ja. Det er det. Så, det er helt sikkert... Det er helt sikkert. Altså, du så jo bare Donald Trump, og så, der var en eller anden fyr, der har lavet sådan en... Donald Trump har været med i sådan en wrestling-kamp for 10 år siden, eller sådan noget. Og så har han bare taget 5 sekunder eller 10 sekunder for den kamp, hvor han lige laver nogle fake slag i hovedet på en eller anden en. Og så har de bare sat et CNN-logo i hovedet på ham den anden, ikke? Og det var da bare sådan en eller anden ukendt lille fyr, der har lavet. Og så Donald Trump der, og så retweetede han. Og jeg tror faktisk, det er den mest retweeted ting på Twitter nogensinde. Det er okay. Der, hvor han laver det der med slår CNN i hovedet der, ikke? Det tager 5 sekunder at lave, og det er en god idé, ikke? Og det er jo, altså det er jo lærteligt, gjorde jo CNN bare endnu mere. Ja, det er rigtigt, ja. Clinton News Network, sådan, ja. Ja. Hvad hedder det? Skal jeg tage den næste? Ja, det kan du godt. Ja, det er sådan lidt relateret til nogle af de tidligere, men det er: a good tactic is one your people enjoy. Så det er altså meget, meget vigtigt, at folk de synes, det er sjovt. Fordi altså politisk arbejde er jo som regel ulønnet. Og politisk arbejde kan jo også være meget sådan stressende og meget hårdt. Så det er meget, meget vigtigt, at folk synes, det er sjovt. Altså det er sådan rimelig banalt egentlig at sige, ikke? Men det er meget, meget vigtigt, at folk synes, det er morsomt. Og det kan man for eksempel gøre ved hjælp af satire. Og man kan også gøre det ved hjælp af, som du snakker om tidligere, altså lave noget socialt ud af det. At som sagt, venstrefløjen, de er rigtig gode til at lave det måske sådan lidt sektagtigt, at folk kommer ind, og så får de et fællesskab, og de får nogle gode oplevelser, og de får noget anerkendelse. Og det er også lidt relateret til det her, at det er altså vigtigt, at det er sjovt. Ja, det er rigtigt. Ja, altså, ja, lige præcis. Jamen, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg kan tilføje der. Jeg tror, det er noget, vi skal blive bedre til. Også bare lave os at hele taget lave fede ting. Hvor man altså bruger netop satire og ironi til at udstille diverse modstandere. Så ja. Ja. Jeg tænker også lidt, jeg kan huske, du sendte mig en video i gang med en af de der norske eller svenske ungdoms... Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, skandinavisk. Nej, nordisk ungdom. Nordisk ungdom. Det der med, hvor de lavede den der happening, hvor der var sådan en eller anden feministkonference, og så tog de derhen, og så virkede det som om, de ville give de der feminister nogle blomster, men så gav de egentlig sådan en opvaskebold, børste, eller hvad fanden det hedder. Ja. Og det var da morsomt, det var så sjovt, og de fik lavet en fed video ud af det, og altså, det er jo sådan, det var et godt eksempel på at bruge de her regler. Ja, bestemt, og den har også fået en masse opmærksomhed, så den ligger på YouTube, hvis man vil se den. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men den er sådan rimelig, nem at finde, under nordisk ungdom. Som også, så vidt jeg ved, har troet til Danmark, så de har da bestemt en hjemmeside, der er værd at tjekke ud. Ja. Skal vi tage regel nummer 7? Ja. A tactic that drags on too long becomes a drag. Det vil sige, at man, hvis man bliver ved for længe, så bliver det jo sådan ikke sjovt, og så kan det måske blive en, det kan jo ligesom blive, man kan bruge sin energi bedre, men det kan også blive et problem i forhold til, at man så, kan fremstå sådan, det er bedre at ramme
én gang at ramme hårdt, end at ramme 2 gange at ramme blødt, kan man sige. Og det der med, at hvis du mister dit momentum, hvis du for eksempel du bliver ved med at lave, hvad skal vi sige, det kan være YouTube-videoer eller sådan noget, og du fortsætter, men der ikke rigtig er opbakning til det. Så er det jo på det tidspunkt, så er det, udstiller du måske mere din egen fløj og din medspillere, end du ligesom påvirker en eller anden politisk agenda i positiv retning. Ja, jeg ser det lidt som også det der med, at hvis man har en taktik, eller hvis man for eksempel Hitlerkortet, det kunne være en retorisk taktik, at hvis man gør det for meget, så bliver det udvandet. Så jeg synes, det er det venstrefløjen har gjort med ordet racisme. Altså, der var en gang, hvor ordet racist, det betød en person, der slog andre mennesker ihjel, eller ville slå andre mennesker ihjel, fordi de havde en anden race end dem selv. Det var det betød engang, altså ordet racist. Og i dag, det betyder racist jo et eller andet med, at man faktisk gerne vil beholde lidt flere af sine penge selv, og ikke har lyst til at give så mange penge i ulandsbistand. Eller det betyder, at man egentlig hellere vil have en kæreste, der er europæisk oprindelse, end en kæreste, der er afrikansk oprindelse. Altså, ordet racisme, eller ordet racist, er blevet ekstremt udvandet. Fordi det bare er blevet brugt alt for meget. Så det er da helt sikkert et eksempel på, at en taktik er blevet for meget, er blevet brugt for meget. Men jeg synes også generelt, at venstrefløjen har været rigtig gode til, altså man kan sige inden for marxismen, der handler det jo lidt om at finde en ny offergruppe hele tiden. Så man kan få nogle penge ud af middelklassen. Og det synes jeg, at venstrefløjen har været skide gode til. At så har det været sorte, og så har det været homoseksuelle, og så har det været transseksuelle, og så har det været mexikanere, og så har det været asiater, og så har det været kvinder, og så har det været ja, og det synes jeg også lidt, at alt-rights også er blevet gode til, at de begynder sådan at snakke om, de er også begyndt at finde nogle offerroller, og det er faktisk også en af de senere regler, der handler om det. Ja. Det er også en taktik. Og nu falder du lidt ud. Ja, jeg synes... Prøv at sige noget. Nej, jeg tror, jeg er bedre nu. Prøv at sige noget. Ja, hallo. Nå, så nu spiller det igen. Okay, men det synes jeg også er et eksempel på, altså Hitlerkortet for eksempel også, det også er blevet brugt for meget, og du bliver nødt til at skifte taktikker, og det er lidt som det der relateret til, vi snakker om før med det der Sherman, altså det der, og det sådan er der også lidt i krig, ikke? At hvis du angriber fjenden på en måde, så vender fjenden sig til at blive angrebet på den måde, og så bliver du nødt til at angribe på en anden måde. Ja. Og du bliver nødt til hele tiden at skifte dine taktikker. Ja, så derudover så er der jo det her, altså skal vi sige nyhedens værdi, det er med hele tiden at forny sig selv. Altså nyhedens værdi er med, at du hele tiden kommer med en ny spændende historie, og du kommer med en ny sag, og du kommer med et nyt publikum, og det er jo også interessant, ikke også? Hvad er det lige det nye her, hvorimod hvis du har et eller andet, der kørt over noget tid, så er det måske, så mister det lidt offentlighedens interesse. Så det er da bestemt noget. For eksempel så, nu kan jeg jo nævne et konkret eksempel i forhold til det med de grænseaktioner. Med den ISIS-krig, vi gjorde ind over grænsen. Vi lavede faktisk den første. Det blev en kæmpe succes, den fik, jeg tror det var 250.000 visninger, eller noget af den stil i hvert fald. Efterfølgende så lavede vi så 2 andre grænseaktioner med video også, med samme skuespillere og et flag og det hele der. Og det er bare intet ingenting. Og det der med, at man ligesom rammer hårdt, i stedet for, og så laver man noget nyt efterfølgende, i stedet for at ligesom blive ved med at køre samme spor. Men altså, det kunne jo have været fortsat, og ligesom også fordi der ikke rigtig har været nogen effekt af videoen i forhold til, altså sådan fra politisk side, i forhold til mere grænsekontrol og så videre. Så man kunne jo have succes ved at fortsætte, men jeg tror det der med at have en nyhedsværdi, det er meget relevant. Især hvis man skal ud i de her, mainstream media. Så. Ja, helt sikkert. Og man kunne godt tænke sig, at man måske for eksempel lavede den der grænsekontrolaktion, og så lavede man en masse andre aktioner, en masse andre ting, og så gik man måske tilbage et halvt år eller et år efter, og lavede noget lignende, bare lidt på en anden måde. Altså, for eksempel, jeg tænkte på sådan noget med, at man kunne lege en, en eller anden, kassevogn, eller andet, og så køre ned over grænsen til et eller andet asylcenter,
Eller men du kan bare finde et asylcenter i Sønderborg, ikke? Og så køre ind med den der kassevogn, og så lave et eller andet sjov ting med, at du giver nogle af de der flygtninge nogle penge eller et eller andet. Så køre ned over grænsen, og det behøver du så ikke at filme om, så køre ned over grænsen, og så køre ind på en eller anden resteplads, og så tage alle de der syre ud, og så bare filme det derfra, så det ser ud som om man samler sådan 20-30 eller 10 syre op i Tyskland, og så bare køre ind over grænsen, og så bare sige hej til hjemmeværnet, og hej til politimanden, og give ham noget slik eller et eller andet, så film det og stå og snakke med ham, og så køre videre igen. Og så skulle man så bare håbe, man ikke blev kontrolleret, kan man sige. Ja. Jeg mener, de gange, hvor jeg kørte ind over grænsen, de steder, hvor der var grænsekontrol dernede ved Flensborg og Padborg, der, det tror jeg, nej, ikke Flensborg og Padborg, det Kruså og Padborg, tror jeg det var. Der er grænsekontrol de gange, jeg var dernede. Altså, der er jo bare, kørt igennem, og så har jeg set, at der var bil på danske plader, og det lignede danskere, der sad i bilen, så de har helt slet ikke engang givet at kontrollere, hverken pas eller noget som helst. Jeg ved selvfølgelig ikke, hvordan de gør, når det ikke har været der, men mit indtryk af grænsekontrollen er, at det er totalt ligegyldigt stort set. Men der bliver selvfølgelig kontrolleret nogen, som ikke nødvendigvis ser særlig dansk ud. Det er jo positivt. Men det går sagtens med det. Ja, gøres meget bedre. Ja, altså det er faktisk meget sjovt det her også, ikke? Relateret til regel nummer 6, ikke? Altså det er jo sådan noget politisk aktivisme og sådan noget. Det er jo meget kreativt, det er meget sjovt, kan man sige. Det skal være, fandt vi ud af. I forhold til regel nummer 6, der på et tidspunkt overvejer jeg har faktisk overvejet flere aktioner. Den ene det er, at nu Trump han gik jo på det her, eller spillede på det her med at bygge en mur, og Mexico skulle betale. Så kunne man jo på samme måde fylde en kassevogn med sådan nogle betonblokke. Sådan nogle, man kan få sådan nogle, sådan noget letbeton, tror jeg ikke husker hvad det fundamentblokke hedder det, hvis de var ikke så meget. Så bare tage ned til Tyskland med videokamera, og så bygge en grænsemur. Og simpelthen så bare sige den foran et kamera og sige, når man, her nu har vi bygget en mur, og vi vil have Merkel til at betale. Og hvis hun ikke vil betale, så finder vi ud af en eller anden måde at få hende til at betale ved at lave nogle restriktioner på den handel, der er mellem Tyskland og Danmark, eller et eller andet stil i forhold til arbejdere. Det kunne være forskellige ting. Det var ligesom en form for aktion, man kunne lave. Og, noget andet, det var jo, at de her minaretter, så nu er der så lige blevet tilladelse til minaret i Roskilde, men ellers er der jo 2 moskéer inde i København. Det var at få sådan en Lolita-dukke, og så sådan en gang ballongas. Og så simpelthen få den her, Lolita-dukke, som selvfølgelig ikke skal have, som klædning på, pumpe op med sådan noget ballongas, og få den op og hænge sådan en minaret der. Ligesom for at lave den association, at minaretter, det er sådan noget, man hænger Lolita-dukker i. Også selvfølgelig som videofilmet og så videre. Men det virker måske langt ud, men jeg tror, det kunne være skide sjovt at se på. Også at lave noget video, og ligesom og igen at lave den her association, altså latterliggøre de her minaretter, lave den association, at minaretter, det er sådan noget, man hænger, tykke Lolita-dukker i. Man kan få sådan en Lolita-dukke, jeg har altid undersøgt det. Sådan en, som faktisk bare er sådan en fed nære, ikke også? Hvis man kunne få sådan en fed nære op og ikke sådan en minaret der. Det vil jo bare udstille totalt. Og lige snart folk, de hører ordet minaret der, så er de ude at gribe. Altså over sådan noget der, ikke? Så det kan man gøre for ganske få 1000 kroner, og 3-4 mand eller et andet. Altså det kan, ja, det er en mulighed i hvert fald, men det er en overvejelse. Men man kan lave rigtig mange fede ting på den måde. Og jeg tror, den kommer også få en masse medieomtaler. Det er ligesom den vej, vi skal. Altså nå ud til et bredere publikum. Fordi det der med, at man sidder og underholder det andet på Facebook med kommentarer og delinger og sådan noget, det kommer bare ingen vegne. Ingen vegne overhovedet. Det er jo en taktik. Altså for eksempel memes, eller Facebook, eller en podcast, eller en af de der ting med grænsen. Det er jo forskellige taktikker. Så man kan jo gøre en taktik, og så kan man gøre det i et stykke tid, og så når man ikke lige synes det er sjovt længere, og man ikke får den samme effekt længere, så kan man jo tage en ny taktik. Og så kan man jo, når man ligesom løber tør for den, så kan man hoppe tilbage til en af de forrige. Det er klart. Så er motivation og nyhedsværdien og nogle af de der principper, vi har snakket om. Det er klart. Altså grunden til at jeg nævnte Facebook, det er jo fordi, at det er i hvert fald det, jeg selv oplever. Sådan helt konkret. Det er jo fint nok, at folk de gerne vil dele og sådan noget, men det har det bare med at blive et ekokammer. Og skal vi ligesom vokse og blive større og komme bredere ud med vores budskab, så skal vi ud over Facebook. Det er i hvert fald mit indtryk. Så altså Facebook er jo fint nok, men det ændrer bare ikke rigtig noget, fordi det er sådan en ekokammer. Og det kommer ikke rigtig bredere ud. Altså jeg har jo flere Facebook-profiler. En med noget familie også. Og jeg kan jo bare se, at de ting, som er på den ene Facebook-profil, de vil aldrig nogensinde komme på den anden. Så det kommer ikke bredere ud end altså, de samme 5-10.000 mennesker eller sådan noget. Nu har jeg også købt nogle annoncer på Facebook på et tidspunkt. Og nu ramt, jeg tror vi er oppe på 30.000 eller sådan noget, men der har nok været, selvfølgelig været en masse useriøse visninger og sådan noget der, men der har været, lad os sige, 5.000 på vores egen fløj, nationalsindet, der har set de her annoncer her, og så har der måske været 5.000 på vores modstandersfløj.
som har en interesse for, hvad der foregår på vores fløj, ikke også? Så det er et ekokammer, og det er svært at komme bredere ud på Facebook, fordi det er selektivt, hvad det viser. Ja. Det er en overvejelse i hvert fald. Men det er jo som så Facebook er jo en god måde at organisere sig på og få bekendtskab og så videre. Så. Ja, det er en taktik af mange jo. Ja, det er rigtigt. Og som sagt, det er jo det er vigtigt at skifte taktikker, så fjenden ikke ligesom bliver sikker på, hvem man er. Så fjenden ikke bliver doven, eller fjenden skal hele tiden være stresset. Og så også det der med, at det giver noget motivation, at det hele tiden er nyt og spændende, og, bestemt. Og sådan nogle ting. Bestemt. Og jeg kan så tage regel nummer 8, og igen mange, altså han kunne måske godt have taget i hvert fald 3-4 af de her regler og så slettet, fordi mange af dem er sådan lidt det samme. Men hvis vi tager regel nummer 8, så er regel nummer 8, sådan hedder keep the pressure on, never let up. Og det er også relateret til det der med at skifte taktik. At det er meget vigtigt at finde på noget nyt hele tiden, og hele tiden angribe. Og det er også relateret til det der med, at man bruger deres principper imod dem selv. At når man ligesom angriber dem på et princip, så finder de ud af, okay, hvordan skal jeg svare på det her princip? Så kan jeg sådan, okay. Og så angriber man dem med et nyt princip. Om du også cykler her, og du også cykler her. Det er sådan en måde retorisk, man bruger forskellige taktikker. Ja. Og så er selvfølgelig det der, vi lige snakker om med de der forskellige Facebook, eller podcast, eller video, eller whatever. Ja. Det er også forskellige taktikker, som man hele tiden skifter. Man hele tiden bliver ved. De skal ikke kunne slappe af. Ja, tage initiativ og sådan noget der. Det er rigtigt. Ja. Så vil du tage regel nummer 9 så? Jeg tænkte på, om der lige var jeg vil lige nævne til noget til det regel nummer 8 der. Vi har jo det der med at holde presset der. Det virker jo rent faktisk. Vi har jo den danske forening, som har været i gang i 30 år. Og de har været i en form for informationscenter. Og de har jo der har man på vores fløj kunne hente rigtig, rigtig meget information omkring, hvilke udfordringer vi står overfor. Og det er ikke nødvendigvis noget, der er særligt tydeligt, men der er rigtig mange, der har brugt den danske forening til at blive klogere på, hvad er fakta og hvad er fiktion, også i forhold til de her problemer, vi står overfor. Så det der med hele tiden holdt, og de har også både en hjemmeside, og de har også det her, blad, der hedder indtægtsudsyn nu, hvor man ligesom også skriver artikler, og ligesom bare bliver ved. Også ligesom for at drive en eller anden politisk agenda, og det der med, at du ligesom kan facilitere en debat. Så på den måde, så er det jo vigtigt, man ser også trykkefællesskabet bliver også ved, med at holde, arrangementer omkring islam og forskellige ting. Også ligesom for at være med til at facilitere en politisk debat. Og det vil jeg tilføje. Skal jeg tage nummer 9 her? Ja, det må du meget gerne. Truslen, the threat is usually more terrifying than the thing itself. Det vil sige, at det er også det, peger igen tilbage på, at man skal ligesom se ud som mere man er. Det der med, at man, jeg ved sgu ikke rigtigt, hvordan, det er jo, hvad vil du sige til den? Altså, sådan som jeg forstår reglen, altså det hele, man kan selvfølgelig fortolke det hele, ikke? Men sådan som jeg forstår reglen, så er det egentlig bare, at man bruger skræmmebilleder. Altså det er lidt det, at man egentlig, man gør tingene værre, end de er. Altså på den måde, altså at man det er lidt relateret til det der med den her regel med, at man ikke skal go outside the expertise. Altså man skal ligesom dumme tingene lidt ned på en måde. Altså man skal ligesom demonisere modstanderen lidt. Og det er selvfølgelig en utrolig farlig ting på en måde. Men det må man finde en balance, fordi at du bliver nødt til at bruge et skræmmebillede for at skabe noget motivation. Og jeg synes virkelig, folk de gør det altså konstant. Altså global opvarmning, ikke? Ja. Det er jo et kæmpe skræmmebillede. Også den der med, at alle former for nationalisme leder til holocaust. Altså det er jo også sådan hele tiden. Det kommer, hvis man begynder sådan at sige sådan om der er forskel på grupper sådan, det mener nazisterne også, og altså det er også bare sådan et ufatteligt skræmmebillede, at man bare overhovedet ikke må snakke om gruppeforskel
fordi at så leder det til folkedrab med det samme. Og man ser det også tit med krige. Altså Saddam Hussein var jo det værste menneske i verden, og han har masseødelæggelsesvåben, og han voldtog, og han brugte kemikalier, eller kemiske våben mod kurderne, og så fandt man jo ud af, at altså selvfølgelig Saddam Hussein var ikke en særlig behagelig type, men altså han var ikke nogen trussel mod Vesten på nogen måde. Nej, det er rigtigt. Så det er lidt sådan en alt eller intet, og man ser den også tit, hvis man begynder at kritisere velfærdsstaten. Så er det også sådan, hvis vi fjerner velfærdsstaten, så ligger folk og dør i gaderne, og alle de der ældre mennesker på hospitalerne, og de vil bare ligge og dø i gaderne, hvis vi fjerner velfærdsstaten og sådan noget. Så det er lidt sådan en, hvis man nu ser det fra en højrefløj, så er det sådan meget med sharia-lovgivning og sådan nogle ting, eller der er måske sammenligninger med Sovjetunionen, hvor man sammenligner EU med Sovjetunionen. Det er også sådan en klassiker på højrefløj. Så det er lidt sådan en demonisering for at ligesom gøre det værre end det er, for at skabe noget opbakning og skabe noget motivation hos sine egne folk. Ja. Og forhåbentlig for et eller andet sted, så handler det også lidt om at skræmme nogle af de der normies, som man kalder dem, altså nogen, fordi det er jo sådan set, demokrati handler jo ikke om yderfløjene. Demokrati handler jo om at skubbe de der 20% på midten, en anelse til højre eller en anelse til venstre. Ja. Det er jo ligesom sådan man vinder, altså du får ikke Enhedslisten lavet om til konservativ, og du får ikke de konservative lavet om til Enhedslisten. Det kan du godt glemme. Ja. Men du kan måske godt få socioassistenten til at stemme på Dansk Folkeparti i stedet for at stemme på Socialdemokratiet. Og du kan måske godt få den unge dansker, den unge universitetsstuderende til at stemme på Liberal Alliance i stedet for Radikal Venstre. Altså det der slaget står, og der er skræmmebilleder desværre utrolig vigtige. Ja. I de der normale mennesker, som egentlig kun bruger meget lidt tid på politik hver 4 år, når de lige skal stemme. Altså skræmmebilledet virker, og alle bruger dem, alle fløje bruger dem. Ja. Så jeg tænker jo også Nazi-Tyskland og jøderne, og jeg tænker højrefløjen og muslimer, og jeg tænker venstrefløjen og nationalister, og altså alle har deres skræmmebillede, som de bruger hele tiden. Ja, jeg ser jo forfærdeligt, ikke så. Ja, det er rigtigt. Ja, præcis. Hvis du ikke stemmer på os, hvis du ikke giver os nogle penge, så kommer de fæle jøder, eller de fæle muslimer, eller de fæle nationalister efter dig. Så du bliver nødt til at give os noget magt. Ja. Så det er en meget brugt taktik. Ja, det er det. Er det dig, der har noget at køre i? Nå. Jeg har ikke noget at køre, tror jeg. Nå, det var bare lige der sagde, men hvad hedder det? Skal vi gå videre? Jeg tror ikke, jeg har noget at tilføje i forhold til den regel der. Altså, man kan jo sige, at man kan jo ligesom, det er igen, der er en af de andre regler, der også drejer sig om, at man, jeg tror det var regel nummer 1, det her med, at man ligesom skal være større, end man ser ud til at være. Ja. Altså det er jo lige præcis her, der er det meget, meget vigtigt, at for eksempel, altså man kan jo lave nogle aktioner, som ligesom skaber noget frygt hos en eller anden befolkningsgruppe, eller ikke frygt, men altså en eller anden, man sætter nogle tanker i gang måske hos nogle folk. Og så det der med, at i og med, at for eksempel nu dukkede jeg op til et radararrangement tidligere på året, og det der med, at de ligesom, og krystalnatsarrangement sidste år, så det der med, at de ligesom ved, at vi kan finde på at dukke op, det skaber en masse, en masse tanker hos modparten eller modstanderen i det her tilfælde her, som ligesom er gavnligt i forhold til både at, spilde deres tid, men også, få dem til at tage nogle forholdsregler og overveje, hvad de kan gøre i forhold til at modstå de her ting her. Og det kan jo være alle mulige forskellige ting. Men det der med ligesom at fremstå sig mere, end man er, det er i hvert fald vigtigt i forhold til den her. Med at fremstå, ligesom truslen om at for eksempel dukke op til Rusland, det har vi jo, jeg har jo skrevet et sted på Facebook, at jeg vil dukke op igen sammen med nogle andre her til næste år. Eller det er jo så i år jo. Og lige en trussel om at gøre det sætter en masse i gang på modstandernes fløj. Så ja. Ja. Jamen det er rigtigt, at den her regel nummer 9, det er egentlig den modsatte af regel nummer 1. Og regel nummer 1 handler om, at man skal fremstå store og magtfulde selv. Så handler den her regel nummer 1 om, at man ligesom skal gøre modstanderen sådan lidt magtfuld.
på sådan en meget dæmonisk måde, kan man sige. Så den er ligesom sådan en, de hænger ligesom sammen, de to regler, bare på hver sin måde. Ja, bestemt. Ja. Skal vi gå videre? Yes, skal jeg tage tieren? Det kan du godt. Yes. Det er også en, der minder meget om mange af de andre, men altså, the major premise for tactics is the development of operations that will maintain a constant pressure upon the opposition. Ja, det er meget relateret til regel nummer 8, og også meget relateret til det der med, at hvis man gør noget for meget, så bliver det sådan, becomes a drag. Så det er meget, meget vigtigt, at man hele tiden presser modstanderen. At det der pres, det hele tiden bliver ved. Og det synes jeg virkelig også venstrefløjen er vildt dygtige til. Altså du kan se DR og Politikken og CNN, og sådan, det er bare hele tiden venstreorienterede principper, venstreorienteret, ja, propaganda kunne man måske godt kalde det. Altså selv i nyhederne, der er det sådan, det ligger hele tiden under overfladen, det der marxistiske paradigme. Hvordan de vinkler det, og hvordan de interviewer folk, og hvordan de snakker om det, og hvordan de er klædt. Bare det der med, at mange af studieværterne og journalisterne på de store mainstream medier har udlands baggrund. Jo, det er jo bare sådan indirekte, at folk hele tiden ser, hold da op, ham der, han er godt nok intelligent og autoritetstro, eller fuld af autoritet, og han er jo indvandrer, eller han har jo, altså det hele tiden også radikale venstre, og nogle af de der venstreorienterede partier, det er sådan hele tiden, de skal have indvandrere ind, også altså Nasser Carter og Manu Seren, og hvad de hedder, hele tiden, så det er sådan konstant. Jeg kan huske, jeg gik rundt i København en gang efter en af de der for frie demonstrationer, hvor der også var plakater og klistermærker sat op hele tiden for multikultur og for indvandring og for flygtninge. Så det synes jeg virkelig venstrefløjen er skide gode til. Altså det er bare et konstant pres hele tiden. Ja, det er rigtigt. Jamen altså, det er også noget af det, jeg synes, vi kan tage med videre her fra den bog. Det er også det her med konstant fornyelse. Ikke bare konstant pres, men konstant fornyelse. Også ligesom for, altså igen, nyhedsværdi og så videre. Så nye aktioner, og altså, det kan være klistermærker, det kan være alle mulige, uddeling af brochurer, eller en eller anden offentlig happening, eller et eller andet. Det kan jo, nu for eksempel hende der, Lise Nørgaard, hun var ude og udtale i forbindelse med hendes 100-års fødselsdag, eller sådan noget, tror jeg det var. Det her med prævention. Ja, den bedste hjælp til Afrika, det vil være prævention. Der er faktisk en statue af Lise Nørgaard i Roskilde. Der kan man jo lave en happening med et eller andet, jeg ved ikke, om det skulle være et kondom, eller et eller andet, der hedder sådan en p-pille, eller et eller andet. Så man kunne lave alt muligt, altså man kunne lave en form for aktion i forbindelse med det her med, altså, at hjælpe Afrika. Sådan så både at begrænse deres forplantning, men også, altså få noget attraction, og ligesom, det behøver, altså alle aktioner behøver ikke nødvendigvis at være konstant eller hårdt på og kontante. Det kan også godt være, altså med sådan, ikke, skal vi sige, sekundært budskab, men et andet budskab, som i en eller anden grad også får folk op på op fra stolen, op af sofaen, i forhold til den her større kamp, i forhold til, Europa og ikke mindst Danmark. Ja, jamen helt sikkert. Man kunne jo også, tage hen til et asylcenter og så uddele kondomer eller et eller andet, så det kunne man også få lidt sjov ud af, det ved jeg ikke. Altså, der er vildt mange muligheder, og det er vildt kreativt, og det er super sjovt. Altså, det skal man ikke glemme i alt det her hårde ord og dommedagsprofetier og sådan nogle ting. Altså, politik er også skide sjovt. Ja, altså, og det skal det jo være. Og der tror jeg, for vores fløj, der har vi været for gode til at blive, altså være for kontante, at være for hårde, og vi ligesom glemt det der sociale og humoristiske aspekt der. Vi har så haft lidt af det jo, men det kan blive meget, meget, meget bedre. Det kan det bestemt. Ja. Okay, vil du læse 11'eren højt så? Ja, det er rent, ja. If you push a negative hard and deep enough, it will break through into its counter side.
det er, ja, det er jo også lidt inde på før, det her med, at altså venstrefløjen har været god til at kalde os for nazister og racister og sådan noget. Og det er jo ligesom slået over nu og blevet ikke, altså vi er jo nok, det er jo for, der er selvfølgelig en progression, men det er jo går over og blive sådan en, altså det er jo ligegyldigt, ikke at blive kaldt nazist, men altså, især i forhold til racist, at det er sådan bare, at det har ligesom mistet sin betydning, fordi det er blevet brugt, så meget, og i så stort, altså så bred en scene, ikke også? Ja. Ja. Jeg ser også i forhold til den regel, jeg ser det også lidt som en eller anden omformulering af offerkortet. Altså offerkortet er også utrolig brugbart og utrolig magtfuldt. Fordi vi har et eller andet i Vesten, men vi altid støtter ved sådan en underdog. Og det er meget vigtigt at fremstille sig selv lidt som et offer. Altså at hvis man bliver overfaldet af de autonome eller et eller andet, altså som du for eksempel er blevet nogle gange, altså det er da dig, der er offer. Altså du har da aldrig nogensinde slået nogen. Altså det er da dig. Ja, det er og direkte slået i hovedet, ikke? Ja, det er da rigtigt. Altså det er da også derfor, altså hver gang de går ud og laver sådan noget der. Altså jeg mener, at inderst sted, så er det jo en sejr for mig. Ikke at de slår mig i hovedet, det er klart, men altså det er jo det med, de taber hver eneste gang de griber til vold og hærværk og sådan noget der. Altså det betyder bare mangel på argumenter. Og det er jo så bare, altså jeg kan gå ud og tegne et fjendebillede af dem, som bare gør, at de taber på sigt, ikke også? Og det synes jeg da også at gøre, og det kan man selvfølgelig også godt blive bedre til. Ja. Altså det her venstrefløjen med at være skidegod til det der med altså, og jeg tror, ja, det vil, altså, jeg vil lige tilføje, jeg tror grunden til det, ligesom det de har gjort nu selvfølgelig er blevet slået ned, så hvad det er, men nu har de været på en adresse 6-7 gange og sådan noget, de bliver ligesom ved med at presse på, vi kommer i gang med, det kommer med interval af 14 dage, en måneds tid, og sådan noget den stil. Og de bliver ligesom ved med at lave sådan nogle små ting, de går opmærksom på, at de er der hele tiden. Og det de håber på, det er jo en modreaktion. Så de kan gå ud og tegne i filmet af, og de er hårde fascister på højrefløjen, de vil bare slå os ihjel. Og for eksempel ham der Showan Tatak over for Sverige, ham har de jo spundet guld på. Ham der blev slået ned i forbindelse med, at han forstyrrede så vidt jeg ved, så forstyrrede han en nazistisk demonstration oppe i Sverige. Jeg kan ikke huske detaljerne, men han forstyrrede sådan en demonstration, og så blev han slået ned af en eller anden, der var så deltog i den demonstration her. Og de har jo virkelig spundet guld på, og han er jo blevet en af deres store helte, ikke også? Og har fået en masse folk på gaden og sådan noget der, og de er udtrykt hjulpet med deres organisering af den politiske kamp. Han er så vigtig for dem, at der faktisk er skrevet en bog om ham. En, der hedder Andreas Rasmussen, som der jo blev lagt nogle billeder af op af, på Udlandsposten her for ikke så længe siden, hvor han står i sin fine styrkeløfterdragt. Det er så, hvad det er. Han tyk, ja. Ja, lige præcis. Det var ikke sådan særligt flatterende billede, men det er så, hvad det var. Han har gjort meget ud af at skjule sig, men det kan godt være svært. Altså han har jo skrevet en bog om ham med Showan Tatak. Altså der er ingen tvivl om, at man har forsøgt at man har spundet så meget guld på dem, som man overhovedet kunne, i forhold til at tegne det her fjendebillede af modstanderen også, og ham som den der store helt også. Så der er ingen tvivl om, at det er et vigtigt kort. Der er mange sindssygt gode eksempler på det her igennem verdenshistorien. Jeg kan også huske, at Redox, de lavede jo også den der bog om White Pride, hvor det havde sådan en eller anden pige, der var undercover. Kan du huske det? Jo. Jo, for nogle år siden, det var også et eksempel på det. Altså nationalsocialismen brugte jo kommunisternes vold imod dem, altså ekstremt godt jo, til at skabe sympati, og de brugte også den internationale kapitalisme, som de så mente var jøder, ikke? Den brugte de jo også rigtig godt til at fremstå over Tyskland og det tyske folk som et kæmpe offer over for den jødiske internationale kommunisme, eller internationale kapitalisme. Venstrefløjen bruger så nazisternes vold, bruger nationalisternes vold, og de bruger også kapitalisternes vold, altså de bruger USA's imperialisme meget. Ja, det er rigtigt. Og de bruger politiets vold, eller politiet er jo næsten tvunget til at være voldelige overfor dem nogle gange med deres adfærd, ikke? Du så det jo også i præsidentvalget, altså hvor Hillary Clinton hele tiden snakker om, at der var en masse racister i USA, der undertrykte minoriteterne, og Trump sagde, at der var nogle
rige, liberale kulturelite i storbyen, og nogle, igen internationale kapitalister, der undertrykte den amerikanske arbejderklasse. Så altså alle forsøger at gøre sig selv til et offer. Altså det er åbenbart en meget, meget, meget brugbar taktik. Ja, det kan man sige, det er det blevet jo. Men det er også den her med, altså, lidt den her misforståede humanisme. Men altså i gamle dage, der skulle man jo være, eller i hvert fald tidligere i historien, der skulle man være stor og stærk, og det med at være svag, det var jo bestemt ikke nogen styrke. Men det var jo paradigmet ændrer noget jo, hvor det nu er den, der er svag, der er stærk. Det er også i forhold til, det kan være handicappet, det kan være flygtninge og sådan noget, at man, den her søde lille Ali her, som kommer helt ned fra Afghanistan, han har så godt nok selv betalt for rejsen, men han skal da selvfølgelig have kontanthjælp og have i, både forfra og bagfra, også, men, og et hus og husly og mad, og jeg ved ikke hvad. Det her med hele tiden at tegne det her, altså både tale den svage sag, det kan jeg altså egentlig godt forstå, men det er ikke rigtig, det er ikke nogen styrke at være stærk med. Nej. Altså det håber lidt, man kan få ændret. Nu har vi fået ham Trump derovre. Og der er ingen tvivl om, at han er et lys på himlen for mange i hvert fald. Jeg ved ikke, altså indtil videre, så er der ikke, jeg kan ikke se den store forskel på ham, og så hvis Hillary Clinton havde siddet der. Og det er så, hvad det er. Det kan være, det kommer. Men ja. Ja. Men det er også lidt, den er også lidt relateret til den her regel omkring skræmmebilledet. At hvis man kan opnå noget sympati ved at virke som et offer, så må modstanderen jo automatisk være meget ond. Altså hvis de her kære nationalsocialister, det er bare sådan nogle dejlige tyskere, der gerne vil deres land bedst, men alle de her kommunister og alle de her jøder, de er simpelthen så forfærdelige ved dem, ikke? Ja. Så får man også demoniseret samtidig den anden fløj. Det er rigtigt. Jeg kan faktisk huske, at jeg på et tidspunkt, der så jeg det her med, er det Green? Nej, det er der er de der hvaler, som japanerne de slår ihjel nede ved Sydpolen der. Hvad er det, de hedder? Den der organisation der. Det kan jeg sgu ikke huske. Greenpeace? Nej, det er ikke Greenpeace. Det er sådan en udspringer af Greenpeace, tror jeg, som er mere aktivistisk. Men de tog jo til, jeg tror det var, er det Færøerne, i forhold til de der hvaler, de slår ihjel hvert år til den der fest der. Og der gik man jo ud af medierne og kørte samme taktik med skræmmebilleder og propaganda af det hele taget i medierne. Og der tabte man jo. Altså selvfølgelig så man fik masser af opmærksomhed. Men der var ikke den her opbakning i befolkningen til at beskytte de her mindre hvaler, som så bliver slået ihjel hver en. Der er sådan en ordentlig fest eller sådan noget. Fordi man tænkte, at de er jo ikke troede, vel? Og det gør det ser drabeligt ud, men det gør det på bedst mulig måde i forhold til at slå de her hvaler ihjel her. Så der både man vandt sympati, men også man tabte også sympati for sagen. Og det var så hele sagen, man tabte sympati, fordi hvis man kan gå ud og agere sådan i forhold til de her hvaler, som ikke er troede, altså hvad er sandheden så i forhold til de hvaler, der rent faktisk er troede nede ved Sydpolen? Så igen, man skal passe på ikke at gå for langt. Ja, altså man skal jo helst, når man er offerrollen, hvis man trækker offerkortet, så skal man jo have nogle gode beviser på, at man er undertrykt, kan man sige. Altså man skal passe på, at man ikke trækker det for meget. Jeg synes også, den der borgerrettighedsbevægelse i 60'erne i USA, de var rigtig gode til, at når de blev behandlet meget hårdhændet af hvide politimænd i syden, og blev bidt af deres cheferhunde og sådan noget, de var rigtig gode til at bruge deres offerroller og bruge de der billeder, hvor de blev sprøjtet med vand og sådan noget. Ja. De blev meget ikoniske. Og jeg tænker også mange af de der mest forfærdelige billeder fra slaveri, med sorte mennesker, der er blevet pisket snart sådan helt ihjel nærmest, ikke? Ja. Og altså jeg er da sikker på, at der var nogle sorte slaver, der blev pisket, men det var nok de færreste, fordi altså det er jo svært at få en sort slave til at lave noget arbejde for en, hvis man har smadret ham fuldstændig. Ja. Altså, så det er jo også igen sådan en meget demonisering, at alle de der slaver, de blev bare pisket ihjel. Altså det gjorde de jo ikke. Nej. Så blev der ikke plukket noget bomuld, hvis alle slaverne lå og havde ondt. Der vil vi faktisk vende tilbage til regel nummer 9. Det er med, at truslen er ofte mere skræmmende end tingen selv. Det vil sige truslen om at fortælle i forhold til altså slaven. Den er måske mere skræmmende end rent faktisk at fortælle også. Ikke at sige, at man skal tæve sin... og man skal slet ikke at slave det sådan noget andet, men for at sætte tingene lidt i perspektiv. Ja, men det er jo også helt sikkert en måde at demonisere, og det er jo også en måde at få den der massebevægelse på, fordi hvis de her slaveejere, eller hvem det nu kan være, eller jøder, eller muslimer, eller hvem det nu kan være, hvis de bare er så forfærdelige som overhovedet muligt,
jamen, så er det jo klart, så vil man jo få en masse opbakning og sådan nogle ting. Ja. De fleste mennesker er jo meget stille og roligt. De fleste mennesker er jo på midten og moderate. Og, ja, men de var altså ikke politiske måske nok. De vil måske bare gerne leve et godt og fredeligt liv også. Og det er jo også, også noget, man kan overveje i forhold til, hvis man overvejer den politiske udvikling. Og udviklingen i forhold til både Europa, men også Danmark. Om folk så rent faktisk har mulighed for at fortsætte med at leve det her rolige og fredelige liv. Både i forhold til vores finansielle system med pensioner, og men også i forhold til altså islam. Hvis islam får sådan et større indtog i Danmark, og vi kommer til at leve under en eller anden form for, altså vi bliver mere og mere islamiseret som land, så er der spørgsmålet om folk så kan leve i fred, om de kan blive ved med at sige, hvad de har tænkt sig, eller har lyst til at sige i forhold til ytringsfriheden og forsamlingsfrihed og kvindernes ligeværd med mænd og sådan noget. Det er jo noget anderledes i islam også. Det er noget, man kan overveje i forhold til, hvis man skal ud og lave en aktivisme og spille på det. Fordi der har man da helt klart en styrke. I og med, der er de her forskelle mellem, islam er helt taget ikke forenet et demokrati, og vil heller ikke underkaste sig demokrati. Der er jo en masse forskel, man kan spille på. Kvindesyn og alder i forhold til ægteskab og alle mulige ting. Ja, helt sikkert. Skal vi tage regel nummer 12? Ja, yes, skal jeg bare nævne det? Yes. The price of a successful attack is a constructive alternative. Og sådan som jeg forstår den regel, så er det vigtigt, at når man angriber en position hos modstanderen, så skal man have sin egen løsning. En meget nem løsning, meget lige ved hånden. Altså for eksempel sådan noget med, at flere penge til forskning for at modhjælpe global opvarmning. Altså det skal ikke bare være sådan, man siger, jeg er imod islam, eller jeg er imod international kapitalisme, eller jeg er imod velfærdsstaten. Så skal det være sådan, helt sikkert, det skal være sådan, velfærdsstaten skal udfases ved hjælp af crowdsourcing, eller vi skal skabe flere arbejdspladser ved hjælp af offentlige investeringer, eller et eller andet, ikke? Altså det skal ligge lige for, altså den løsning, vi skal kunne løsning, for ellers så er det også noget, der bare bliver brugt i forhold til nogle af de andre regler, som et angreb, hvis vi siger, vi er imod velfærdsstaten, så sådan, hvad er vi så? Ja. Altså, der skal være en nem løsning hele tiden, og det synes jeg også, man ser med hensyn til politikere, men også venstrefløjen, det der med, at de er sådan meget gode med åbne grænser for alle, ikke? Og sådan, selvom det er ekstremt banalt og latterligt, så er det jo egentlig en form for løsning, kan man sige. Ja, en bestemt. Altså jeg tænker, for mig er det nok lige så meget at altid have et svar parat. Hvis du for eksempel, det kan både være politisk kontekst, det kan også være privat, og i forhold til virksomheder og alt muligt andet. Altid have et svar parat i forhold til, at hvis du bliver angrebet på en eller anden position, politisk position måske endda, at du så altid har svar parat, og du kan altid skrige, altid et skridt foran i forhold til, hvad samtalen drejer sig om, og du kan altid, det er også en måde i forhold til, hvis du gerne vil styre en debat, og være et skridt foran og have et svar parat. Så det her med, at man skal da selvfølgelig også passe på ikke at falde i fælder. Det vil sige, at sådan rent argumentationsmæssigt, så kan man stille en billede op, hvor at man siger X, og man så siger Y, og så siger når man, for eksempel, nu har vi jo, Erasmus Montanus, det her med, at mor er en sten. Så hvis du mener X, hvordan er det nu der? Det kan jeg ikke huske det der med, at mor hun er en sten. Ja, det er lidt relateret til det der med, at man skal bruge modstanderens fløjs egne principper imod sig selv. Ja. Det er måske lidt relateret til det der med, at hvis man på nogen måde kan ane en form for princip, eller en form for logik hos modstanderen, så angrib det. Ja. Det samme. Det er sådan, måske lidt relateret til det, du lige snakker om. Men også for at undgå, at modstanderen kan angribe en, så skal man skal have løsning med det samme. Og nogle gange, selvom det bliver formuleret lidt fæsen, lidt overdrevet. Altså et eller andet sted, så var Donald Trumps slogan var jo Make America Great Again. Ja. Selvom det er utrolig banalt, utrolig overfladisk, så er det jo faktisk en løsning. Det er det jo. Jo, det er da rigtigt. Det kan også hurtigt blive sådan en floskel.
Altså hvis det ikke bakkes op af argumentation og for hvad det egentlig bunder i, så skal det hurtigt blive en floskel også. Altså det er klart, ja. Men altså det der med hele tiden at være, jeg tror også i forhold til det der med altid altid have en eller anden form for alternativ i baghånden, i forhold til det kan være politisk debat og forskellige ting. Det er klart en styrke i forhold til at også styre en debat. Jeg ved ikke, jeg kan ikke lige komme noget konkret eksempel, men altså vi har jo debatten på DR2. Jeg ved ikke, om den kører her i sommerperioden, men den har du forår, efterår i hvert fald, og vinter sikkert også. Hvor især, hvad er det, hun hedder? Det er ikke Pernille Skipper, det er hende der, Johanne Schmidt Nielsen der. Hun er god, hun får rigtig meget taletid, og hun er ligesom god til altså man tager hende op og debattere, men så er hun ligesom god til at sætte både standarden for debatten, som sådan er måske ikke altid lige høj, men også ligesom at styre debatten i en retning, hvor hun vil få pluspoint på kontoen. Hvorimod, hvis vi på vores fløj vil være bedre til at styre debatten i en retning, hvor vi vil få plus på kontoen, og det er sgu ikke, det vil jo ikke engang være særlig svært, så er det da klart noget, man skal overveje i hvert fald. Fordi hvad er konsekvensen af modstanderens politik, for eksempel? Åbne grænser, hvad er konsekvensen? Ja. Jamen det er rigtigt, det er sådan lidt skræmmebillede også, ikke? Men det er rigtigt, man skal have nogle løsninger klar. Ja. Altså det er ikke nok bare at kritisere, og de skal helst komme ret hurtigt, så folk sådan, ja, okay, ja. Så det er helt sikkert vigtigt, ifølge Saul Alinsky her. Ja. Ja, så det her med at blive ved med at gentage tingene. Nu så vi for eksempel en ny borgerlig, det er ude med sådan noget, et eller andet form for borgerløn, som så ikke er borgerløn. Det giver dem jo ligesom noget, de hele tiden skal vende tilbage til. De har et kort i baglommen, de hele tiden skal spille, og ligesom argumentere. Altså, det er jo gennemregnet det her med det her forslag i forhold til borgerløn med 200.000, op til 200.000 får du et eller andet beløb per måned, og hvis du tjener mere end 200.000, så bliver det så reduceret med et eller andet beløb. Men altså det giver jo en styrke i forhold til at diskutere økonomi og løsning af bureaukratiske problemer, og det her med, at vi har helt enormt bureaukrati i Danmark, og den offentlige sektor, og kontanthjælpsmodtagere, og alle de forskellige ting her. Du har hele tiden et kort, du kan spille. Så du kan sagtens snakke med i forhold til dine modstandere, men så sige, at alternativet er det her, og det er ikke langt mere attraktivt, fordi du så rent faktisk får værdi for pengene, varme hænder og flere folk i arbejde. Og ikke alt det her papirnusseri her. Jamen det er det, man skal have sådan nogle hurtige, nemme løsninger, og nogle gange, så lytter politikerne slet ikke til hinanden. Nogle gange, så står de egentlig bare og nævner deres løsninger. Ja. Altså det de gør faktisk nogle gange, de snakker slet ikke sammen. Jeg var faktisk over på folkemødet jo, her i sommer, eller det er jo stadig sommer, men her for en måneds tid, eller halvanden siden. Og det var jo også, det var jo de debatter, de var jo kedelige. Fordi folk snakkede, der var ikke nogen debat, folk de stod bare og gentog, hvad de skulle sige inden for borgerne, ikke? Eller partitoppen, ikke? Og der var ikke rigtig nogen debat, og så er der selvfølgelig nogle af borgerne, der stiller spørgsmål. Men altså, det er politikerne, de er vant til at diskutere, og de kender deres lus på gangen, ikke også? Så de falder ikke i sådan en situation der. Så der er jo reelt ikke nogen debat. Og jeg tror også, altså for de politikere, som så rent faktisk vil ønske et debat, jeg tror, de vil være bange for at tage debatten for at fremstå som værende svage og eftergivende i forhold til modstanderens argumenter. Men der er det, man kan blive langt bedre til at styre debatten fra vores side af. Det er der ingen tvivl om. Så. Ja. Vil du tage regel nummer 13? Det er den sidste. Yes. Så er vi allerede kommet til den sidste regel. Yes, regel nummer 13 hedder pick the target, freeze it, personalize it, polarize it. Ja. Personangreb, skræmmebillede. Nu er det så bare relateret til en enkelt person. Og det er ligesom en måde at udnytte på, fordi mennesker er flokdyr. Det vil sige, det der med at blive skubbet ud af sit fællesskab, altså blive polariseret og få slået hånden af sig, det er meget, meget ubehageligt for mennesker. Også selvom man i dag rent faktisk godt kan klare sig økonomisk, nærmest uden at have kontakt til andre mennesker, så er det stadigvæk meget, meget ubehagelig fornemmelse. Det der med, at fællesskab ligesom smider dig ud, altså landsforviser dig. Man kender også fra det gamle Grækenland, hvor den værste straf, det var at blive forvist fra byen. Og den værste straf i rockermiljøet, det der bad standing, hvor man ligesom bliver smidt ud og bliver jaget vildt. Ja. Og det er ligesom en måde, man gør det på, at man ligesom
finder en person, og så bare hele tiden udskammer den person, prøver at få personen fyret, og hele tiden, altså det er jo redax.dk, ja, kan man sige. Altså jeg tænker, at man kan både gøre det i forhold til personer, det er selvfølgelig rigtigt, der er det meget effektivt. Man kan også gøre det i forhold til organisationer, hvor man simpelthen siger, at den her organisation, det kan være en eller anden, jeg vil ikke engang nævne nogle eksempler, men den her organisation her, hvis de for eksempel har på et tidspunkt haft en sag om, det kan være en eller anden negativ sag, at man så bare bliver ved med, som man, der også står den her regel her med, at man ligesom skal fryse tiden, og så skal man bare blive ved med at holde den her organisation op på, hvad der er foregået, og om de rent faktisk mener det her. Også fordi du ligesom, så ligesom dig, der sætter dagsordenen, og hvis det er sådan en tabersag, så kan du ligesom opnå en eller anden form for, jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det bedst, men altså du kan ligesom opnå en eller anden form for, at du distraherer modstanderen, du sætter dem i perspektiv, det ikke har lyst til at være, og samtidig med det, så får du mulighed for at promovere din egen sag. Så jo, det der mennesker for mangfoldighed i Roskilde, de fik jo en masse medietid på, at, eller også var det bare, der var nogle folk fra Enhedslisten, de var ude og skrive en kommentar på, jeg ved ikke om det var dem, der er ikke nogen der ved, hvem det er, men der blev skrevet en kommentar på Facebook, en eller anden totalt langt ude kommentar i forhold til muslimer, jeg ved ikke, jeg kan ikke huske, hvad det var, det handlede om. Men det der med, at man ligesom prøver at sige, at i en billede, og at der er en relation mellem nogle folk, der er fuldstændig fucked up, og så en eller anden organisation, som bare ønsker at stoppe islamisering af Danmark her. Så det der med, at man vælger det mål, fryser det, og personaliserer det, det er det her tilfælde af organisationen, der prøver at personalisere, eller sætte i bås med et eller andet citat, eller en eller anden udtalelse, som er langt ude, og så bliver du bare ved med at køre i fra alle mulige forskellige vinkler. Og man så jo, at det eneste, der faktisk valgte på den her udtalelse, nu er det meget konkret, det var jo Enhedslisten, som gik ud og sige, at de er jo fucked up, de her mennesker her, og vi er jo, og vores pointe er sådan her, og der skal jo vel alle indvandrere skal være velkomne i Danmark, og alle migranter og så videre, og flygtninge også, så de formåede ligesom at promovere deres egen sag, og samtidig at udskamme den her demonstration og dens deltagere. Så man kan både gøre det i forhold til personer, men også i forhold til organisationer og grupperinger i det hele taget. Ja, det er også meget relateret til det der med skræmmebilledet fra en af de forrige regler. Men det er rigtig nok, altså det er lidt også det der ligesom en shitstorm, at man ligesom prøver at ligesom, det er ligesom sådan et nålestik angreb, at så fokuserer man på en eller anden person, der måske har sagt et eller andet. Altså man kan se det der Donald Trumps grab him by the pussy shitstorm, og lige før valget sidste år. Det var måske også et eksempel. Og der har også været, jeg tror der var en eller anden person i Silicon Valley, en eller anden direktør fra Mozilla eller Chrome eller et eller andet, som havde givet 1000 kroner til en konservativ politisk forening, som de så fandt ud af, ikke? Og der var også bare shitstorm hele tiden, og de kørte bare på ham hele tiden, indtil han blev fyret. Ja. Så det er meget, meget brutalt, men ja, det er jo desværre effektivt, at ligesom bare, og det er jo også det venstrefløjen gør ved dig, altså, ja. Det er jo lige præcis regel nummer 13. Det er rigtigt. Ja, de har godt nok kørt på mig, det må jeg indrømme, på alle mulige ledere kanter, så, og det er jo bestemt ikke behageligt, det er da klart. Nice. Men altså, ja, som sagt, som jeg har sagt tidligere, altså, jeg kan jo det, jeg gør, det er at bruge deres metoder, altså mod dem selv, i forhold til, at jeg kan gå ud og fortælle om, hvad der foregår, og fremstille dem som det, de er, ikke også? Fascister. Så altså, jeg kan jo både, altså, de intimiderer mig, men omvendt så vinder jeg lidt hver gang. Og de har også svært ved at forsvare dem. Men jeg har heller ikke set, at Redders er ude og lave noget, nu mister lige tråden. Men altså, jeg kan da godt forstå, at de er frustreret på mig i en anden grad. Men altså lige frem og også i forhold til, at man ser jo, jeg har jo lavet den her Fri Dansker-blog her, hvor jeg har skrevet om dem, og altså vist en masse billeder og sat navn på folk ikke mindst. Jeg er jo ligesom, hvis du ser på udviklingen i forhold til de her frihedsdemonstrationer her, så de seneste 2 frihedsdemonstrationer, der har de haft, jeg tror det var i april og maj,
de har også svært ved at organisere nogle reelle modstandere. De har selvfølgelig lavet moddemonstrationer, men de har været langt mere ordnet, og de har ikke været aggressive og voldelige på samme måde. Der har selvfølgelig været de selvfølgelig tilråb, det skal nok lige afvendes med de der dårlige takter der, men altså man har jo set, hvordan, jeg skal ikke tage skylden for det hele, men altså jeg har jo lagt en indsats, og det er der også andre, der har, men det har jo gjort en kæmpe forskel i forhold til, hvordan de opfører sig. Og det er jo klart, at hvis de har svært ved, og altså deres styrke, det er ligesom været, at de har været gode til at samle folk, som de ene ikke har været lige så hardcore, men som har bakket op om et budskab, for eksempel antiracister, Østerbro antiracister. Der er det nok, jeg tror ud fra, at de har fået en masse opbakning derigennem. Og alle de folk, som godt kunne bakke op om sådan et budskab, men ikke er lige så hårde og kontante og voldelige aggressive, som den hårde kerne er, de vil jo ikke udstilles på nettet og have navnet frem og sådan noget der. Så det bliver jo væk jo. Og det er det samme, du ser med Redox. Der er jo rigtig mange folk fra vores fløj, som ikke vil komme til demonstrationer her. Fordi de er simpelthen bange for at blive udstillet på samme måde, som Redox gør med en del af vores fløj. Så det virker jo. Og jeg kan da godt forstå, at de er frustreret, fordi altså det der sociale aspekt, og det at det skal være sjovt og sådan noget, det er ikke sjovt, hvis der står en med en fotograf og tager billeder af de ting, du gør, og så efterfølgende bruger det mod dig også. Så det er ikke lige så sjovt at stå og lave forskellige ting, medmindre man selvfølgelig, der er en eller anden positiv vinkel også. Men derfra så altså gå til at smadre biler og lave hærværk og sådan noget, det kan jeg sgu ikke forstå. Altså det er jo også ud over rammerne af demokratiet, ikke også? Men altså, jeg tror så, det er en lille gruppe, der gør det, så det virker lidt sådan. Men det virker om, så virker det også forholdsvis organiseret. Altså, vi må se, hvad der sker fremover. Det er klart. Ja. Jeg vil i hvert fald opfordre alle, der har en lidt politisk interesse, til at få fat i den her bog og få den læst. Forhåbentlig så kan det her afsnit, det kan give sådan en introduktion. Fordi at det er jo selvfølgelig sådan en forholdsvis overfladisk gennemgang af bogen. Der er selvfølgelig en masse flere detaljer i selve bogen, så jeg synes helt sikkert, at folk de skal læse bogen for ligesom at forstå det politiske spil, forstå de her regler, forstå de her principper, og også hvis man vil gøre noget politisk selv, altså så bliver man nødt til at tage det med i overvejelser, hvordan man kan bruge de her principper selv. Ja, jeg er helt enig. Jeg synes også, det har været... Det er helt sikkert noget. Jeg synes også, det har været en interessant bog at læse. Jeg kan klart anbefale den, det er helt sikkert. Også i forhold til det, altså sætte tingene i et historisk perspektiv. Han er god til at trække eksempler frem fra historien på netop aktivisme, hvordan det har påvirket den politiske proces, og altså nu har vi snakket omkring frigørelse, altså den Indiens frigørelse fra det britiske styre og USA og så videre, og også i forhold til nazismen og sådan noget der, bekæmpelsen af den, og det er jo bare super interessant, også i forhold til, at altså ikke at man udelukkende kan bruge aktivisme til sådan nogle store kampe, men man kan også bruge dem til de mindre. Så ja. Jeg synes også, at det er også vigtigt til at lære at afkode særligt præsten, altså eller afkode politikerne, afkode præsten, afkode medierne, så man ligesom siger, okay, altså det er også en måde at få en eller anden form for skepsis på over for forskellige budskaber, så man ikke bare æder alting råt, så man også tænker, okay, hvorfor har de lige framet det på den her måde, hvorfor har de lige sagt det på den her måde, og vil de mig egentlig det gode, altså siger de det her for at hjælpe mig, eller siger de det for egen politisk vinding. Det synes jeg også er meget vigtigt, altså at man sætter sig ind i, hvordan præsten fungerer. Det er meget interessant, altså som nu du selv snakkede omkring, farvede studieværter, og vi har også Sverige, hvor de står med et tørklæde på og viser vejr frem, eller viser vejrudsigt og sådan noget der. Og der er ingen tvivl om, at der ligger en eller anden politisk agenda bag. Og det er sådan, lige snart vi begynder at reflektere over det ting, så bliver det bare synligt, hvor meget propaganda der egentlig er i vores samfund. Og det er jo alt lige fra radio til tv til altså busreklamer og altså alle mulige ting. Og virksomheder, altså private virksomheder, de er jo heller ikke dårlige i forhold til at gå med på den, altså på den agenda i forhold til, at de så også kan vinde opbakning i befolkningen ved at tage et eller andet emne op. Nu har vi for eksempel ham, altså Microsoft. De har jo det her, de havde taget et billede på et tidspunkt, hvor der skulle en hel masse forskellige minoriteter med, fordi Windows er jo for alle jo.
Og der er noget med til, også altså handicappede, sorte og mexikanere, alle mulige ting. Så altså virksomheder, de er jo ikke for gode til at hoppe med på den deal også, i forhold til altså politiske agenda og sådan noget der. De har også en interesse i at tjene penge, og kan de spille guld på det, så gør de selvfølgelig det. Så. Ja, men mange af de her principper går også igen inden for erhvervsliv og andre organisationer. Altså mange af de her principper er også sådan lidt common sense, kan man sige. Men det er jo stadigvæk vældig fint lige at få dem skrevet op og sat i system. Men altså det er da ikke nok, de er common sense. Men omvendt så det der ikke er common sense, det er jo netop at få folk til at reflektere over, hvad de bliver præsenteret for, og tage handling. Også det der med rent faktisk at tænke over, hvad du sidder og ser i fjernsynet og sådan noget. Det er der ikke særlig mange mennesker, der gør. Også, formatet og perspektivet, og altså, medier og propaganda, det er jo også meget i forhold til, hvad du præsenteres for, men også alt det, du ikke præsenteres for. Altså den styrke, der ligger også en helt klar politisk agenda bagved også. Og det er også derfor, man ser nu, at det tror jeg både er på vores fløj og på venstrefløjen også, eller den globaliserede fløj, eller globalisternes fløj, det er, at man ligesom søger mod medier, som beskæftiger sig med ens, skal vi sige, bias, eller ens eget syn, som ligesom bliver, dermed ikke er det særligt sundt, men man bliver bekræftet i ens egen perspektiver, i højere grad, end man vil gøre i mainstream-medierne. Så, og ligesom, ja. Er der mere, vi skal sige om den her bog her? Nej, umiddelbart ikke. Det eneste jeg lige måske vil sige her til sidst, det er måske, jeg synes det er interessant, at man ser højrefløjen, eller man ser sådan alt-right er begyndt at bruge mange af de her principper. Jeg synes Donald Trump er rigtig, rigtig god til at bruge mange af de her principper. Ja, og Pepe i det hele taget. Pepe og Kyrgyzstan, det var jo det fedeste påfund, eller det var ikke engang bevidst påfund, men det blev jo givet viralt og blev kæmpestort i forbindelse med den amerikanske valgkamp. Ja, det er vel også sådan all-right fænomener. Men bare som eksempel på, hvad det kunne være i forhold til, Så det tegner umiddelbart rimelig godt, hvis man har sådan en konservativ eller nationale holdninger, ligesom os to, at højrefløjen er begyndt at bruge de her principper mere aggressivt, eller i hvert fald mere bedre, end de har gjort før. Så det bliver spændende i fremtiden, men det er fremtiden. Det går en spændende tid ved, det er der ingen tvivl om. Helt sikkert. Er der noget, du vil sige her til sidst, inden vi slutter af? Nej, ikke sådan umiddelbart. Jeg har da overvejet at lave ikke så meget podcast, men også måske noget video, også i forhold til en aktivisme. Også i forhold til at lave nogle videoer til YouTube, og som folk kan dele og så videre. Så jeg kan ikke love noget, men det er da overvejet, at det skal komme fremover. Og jeg håber, at der er nogle andre, der vil gøre det samme. I forhold til, hvis de laver en form for aktivisme, så lave noget video af det. Og lægge det på YouTube, eller Vimeo, eller Vidme, eller nogle af de andre videosider der. Sådan så, at omverdenen ligesom har mulighed for at se, hvad der egentlig er lavet aktivisme og så videre. Også sådan, så det ligesom kan have mulighed for at gå viralt. Det kan være alle mulige ting, der går viralt jo. Men jeg er da på vej med noget, gør jeg stærkt ud fra. Det er bare et spørgsmål om tid, så kommer det. Og så i forhold til, hvis man skal lave en aktivisme, som koster penge, så er der ligesom 2 måder at finansiere det på, hvis man ikke selv har penge. Det er jo, den ene måde, det er at samle penge ind efterfølgende. Gå ud og lave en aktion og sige, om den her aktion har kostet x antal kroner. Styk på MobilePay eller overføre til en bankkonto eller sådan noget. Det er den ene måde. Den anden måde, det er, vi har jo Danmarksfonden, som er en fond i forhold til at bevare, i hele taget passe på Danmark og bevare det danske samfund, dansk og alt det her. Hvor man så har mulighed for at søge penge. Og den kan man kan bare skrive Danmarksfonden på Google, og så kommer man ind og læser, formål, og der er man så mulighed for at skrive en ansøgning og søge en penge til. Det kan være klistermærker, det kan være alle mulige ting. Hvad man nu skal bruge, det kan også være, stof til et eller andet banner, eller det kan være alle mulige ting. Hvad man nu har brug for, så længe det ligger inden for formålsparagrafen i forhold til den her fond her, så kan man søge penge, og der er ikke nogen garanti for, at man får dem selvfølgelig, men der er der i hvert fald en overvejende sandsynlighed for, at det sker. Så det vil jeg klart opfordre til. Så ja.
Så jeg tror ikke, jeg er mere til den omgang. Nej, det tror jeg heller ikke. Så siger vi tak for den her gang, og det var dejligt at tale med dig igen. Ja, tak lige. Du gør det rigtig godt. Så, ja. Tak. Hej. Hej.